Vi er jo i gang med 11. sæson af Kok og Kok imellem, og velkommen til. Dengang er vi flyvende ved hjælp af en, i konteksten, meget relevant samarbejdspartner, nemlig WorkFeed. WorkFeed er et vagtplanlægningssystem, som jeg i retrospekt ville ønske at være tilgængelig, dengang det var mig, der skulle lave vagtplaner. Tak for jer. Hvis min kokkegæst i studiet i dag havde været golfspiller, kunne man tale om at slå en hole in one. Forfra har været et rimelig ubeskrevet blad i kokkekredse, konkurrerede min gæst sig ind på den københavnske kokker- og restaurantscene lynhurtigt. Næsten 20 år øh, har succesen varet indtil nu, og skal man tro de mest ihærdige københavner bistrotilhængere, så fortsætter den mindst 20 år mere. Pastis er nemlig en af de mest sikre og stabile kort, man kan have på hånden, når der skal spises en god frokost, eller når man skal have hævet stikket hjem og skal invitere for eksempel en forretningsforbindelse, man ikke rigtig kender, eller en ung, smuk, ung dame eller en mand øh, en tur i byen øh, i København. På Pastis er kortet nemlig stort set lige så statisk og sikkert, som der stadig i sin tid åbnede. Her er alle de franske klassikere, som man forventer af en fransk bistro, og det eksekveres med en ekstrem sikkerhed. Her er alt præcist, som det var sidst, og præcis lige så godt og sikkert, som det var sidst. Den opskrift sammen med en lige så sikker og højfrekvent optræden i Godmorgen Danmark, med populære og nemt eksekverbare opskrifter, er til syne af en super holdbar opskrift på succes. En succesfuld kokkehistorie, som jeg glæder mig utrolig meget til at rulle ud sammen med min gæst, Mikkel Elund. Som ikke kun nyder succes med sin folkekære bistro Pastis, men nu også med Restobar og lokal, Lokale, må man ellers sige, 21. Velkommen til dig, Mikkel. Tak. Er det rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt. Det var en smuk beskrivelse vi beskrevet. Altså at den anden beskriver det man har lavet? Det hvis, især, hvis man er enig jo. Jeg er fuldstændig enig. Jeg er fuldstændig enig. Det lyder jo let, men det, det er det ikke bare. <laughs> <laughs> og det vil jeg nemlig rigtig gerne snakke om, fordi ja. det man skulle nemlig nemt tro det der med, når, når man har en opskrift, øh, så er det bare at følge den. Ja. Men det ved man jo lige så godt altså, om det er en opskrift på at, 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 at føre og drive, skabe og føre og drive en restaurant. Eller lave en opskrift, som man har lavet tusind gange. Mm. Det er ikke ens med, at det fungerer. Nej. Men ja, det kommer vi til at snakke meget mere om, tror jeg. Fedt, du gad. Yes. Tusind tak. Vi har, jeg har jo været ude med fiskestangen et par gange og se om jeg ikke kunne hive dig ind. Ja, men nu er det lykkes? Du er en mand. Yes. <laughs> vi kender jo ikke hinanden en, en specielt godt, øh, men vi kender hinanden lidt gennem fælles kokkevenner. Øh, så jeg har lidt været nødt til at tytte til internettet, der jeg skulle, skulle researche øh, min lille beskrivelse af dig. Og det er helt sikkert, jeg tror muligvis, du er en af de kokke, det er sværest at researche noget på. Man kan faktisk ikke finde noget. Jeg tænker, nu går jeg lige ind og finder en masse videoer, hvor ja, du står og laver et eller andet. Det findes <laughs> jeg ikke. Er <laughs> der er ingenting. Du gemmer det hele til en eller anden ja. äh, Mikkel Eaglunds uh, homepage, hvor man bare kan ende det hele bag på et tidspunkt. Ja. Øhm, øh, så jeg kan ikke rigtig, nu håber du vil hjælpe mig, men jeg kan ikke finde ud af, om det er bevidst, du gerne vil gå under radaren. Men det tænker jeg også vi finde ud af. Men kunne du ikke være sød øh, og fortælle os lidt om, fra, hvad, hvad, var det, der gjorde, at Mikkel Elund er nået et eller andet tidspunkt i 90'erne, slut 90'erne? Ja, 2000 blev jeg udlært som kok. Ja, så ja. slut 90'erne, ja. lidt 10 år senere, jeg var udlært 90. Hvad var det, der fik den øh, unge i slutningen af 90'erne til at starte og tænke, nu skal jeg kraftedeme være kokkeliv? Jamen, altså... Jeg er nok en af, en af, kan jeg huske sådan, jeg der kan have kaldet i livet. Altså, jeg vidste bare, fra jeg var barn, at jeg ville være kok. Det var ikke et, øh, det var ikke et tilvalg. Det var simpelthen, altså, det var bare et kald, jeg havde. Der var ikke så mange andre muligheder for mig, end at gå og lære som kok. Så det var helt naturligt, fra siden jeg var 12 år gammel, så vidste jeg bare, at det var kok. Jeg så ville alt være. det der med indianer og elektrikere og soldater og sådan ja, noget, ja, det, det jeg prøvede det også øh, at tænke om var andre ting, jeg kunne, men det var simpelthen bare kokkekaldet. Jeg tror, det var sådan det der evige leg, med at man kunne få lov til at, at, fortsætte det der med at være sådan, det var kemi og blande ting sammen og få lov til at stå i køkkenet også som barn og røre en gryde og blande noget sammen, der gik i smad, og det får mine børn også lov til i dag. De har lavet mange dumme køkkenprojekter. Ligesom du men, har. Ja, ligesom jeg har. Men hvis lejen ligesom forsvinder ud af det at lave mad, så, så, øh, så dræber man som også kreativiteten i det. Så jeg har bare altid har haft lyst til at lave mad. Så det har aldrig, været et, det har aldrig nogensinde været en byrde for mig at have med mad mellem hænderne. Men det er meget sjovt, at du siger det med fysikken, fordi at jeg var jo... <laughs> altså, vi snakker elendig til fysik ja. i folkeskolen. Altså, vi snakker sådan helt. Men det tror jeg fordi der kommer en masse tal på, sådan nogle ting, jeg sagde. Ja, det bliver også lidt for, for for mig, alle de tal der. Det, det fungerer ikke rigtig for Men mig. det er jo rigtigt, som du siger, altså ja. mad er jo også fysik og kemi i virkeligheden, ikke? Altså, ja, og leg. Hvis du, ja, hvis du ja. gør det, jamen jeg ved sgu ikke, hvor meget altså, fysik, når man, altså fysik praktiseret, ved jeg sgu ikke, hvor meget leg der altså sådan noget farmakologi og sådan noget, det er nok er noget med at holde nogle rimelig præcise opskrifter, ligesom ja. at være konditor, tror jeg. Det tror jeg også. Men det der med, at når man sådan, fordi jeg, jeg var ikke god til at researche mig til at, og, og, forstå altså, kemien bag en bærnæs, for eksempel. Ja. Det er lejligt ret der sidder mig. Det er med produktet. Altså, man kan jo have så mange teorier, øh, og, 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 der er også kommet så mange, det ved vi alle sammen, moderne ting til, hvordan det ikke kan gå galt efterhånden. Øh, Bruger du dem? Nej, det gør jeg ikke. Så altså, der er jeg, lige har virkelig, lidt, øh, jeg, har virkelig, slået jeg virkelig udenom vakuummaskiner og øh, runer og sifonflasker. Og, tryllepulver. Og Vi har nogle gange, jeg har nogle gange glad kommet ind med alt pulveret i køkkenet og sagt, nu skal I bare se. Du skiller det aldrig. Men så er det som om, at energien falder i maden. Det bliver simpelthen for... Altså, jeg, jeg, bruger, det, jeg bruger det faktisk overhovedet ikke. Ej, den skal vi lige tilbage til den her. Ja. Det er lidt for tidligt at smide den på. Øh, uh, den, den, vi laver lige som en klæfhænger. Ingen snyd. <laughs> Præcis. Ej, det bliver fedt. Det bliver et godt program, det her. Ja. Det bliver også et godt program. I køkkenet. Godt! Så, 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 så kemin og det der med at stå og kunne blive ved med at lege, som ja. ting sammen, det var det, der fik dig til at... Ja, så havde jeg også en så, så, en skilsmissebarn, og så min far, han hentede mig en gang imellem, og han var sådan en forretningsmand, så han hentede mig, og så skulle vi ud og spise. Jeg kunne bare vælge, hvor det var. Det var måske lidt den dårlige samvittighed. Nu skulle han ud og spise med hans søn, så jeg kunne bare vælge. Så jeg sad jo og læste kokkeanmeldelser derhjemme, og så kunne jeg sige, at jeg vil gerne på Krog, så jeg skal på den gyldne Fortun, og Pierre André, og Kong Hans, og sådan, det var sådan det spil, og der var jo ikke så mange af de fine restauranter, så jeg fik simpelthen lov til at besøge de her restauranter i en, i en alder af 15-16 år, så fik jeg lov til at komme fedt. ud og spise de her steder her. Og det vagte jo min interesse virkelig, meget. det var så spændende, at det var helt vildt, vildt, vildt spændende. Kunne du, kun du forstå det? Nu var du selvfølgelig måske sådan... Ja, jeg synes, jeg forstod det fint, og der var, var bare én vej for mig, jeg ville simpelthen den der vej der, og Krohs Fiskerestaurant var den, jeg hele tiden sådan... Jeg synes, det var sådan et vildt projekt, det der med, med, med det der fiskerestaurant der. Fordi som barn, og det tænker sikkert mange andre børn også har det, jeg faldt altid... Jeg gik altid stå foran et fiskevindue. Og det gør jeg stadigvæk den dag en dag, lige meget hvor jeg er. Så går jeg simpelthen i stå, når jeg, når jeg kommer forbi en fiskebutik. Jeg kan jo bare stå, som jeg er udlandet. Jeg synes, det er så spændende. Diversiteten blandt fisk er jo det vildeste Altså, vi løber hurtigt tør for dyr, ikke? Ja. Øh, men fisk løber vi aldrig lidt tør. Ja, kan op... og også grise, så sådan ligesom der, ikke? Ja, det, man kender, man laver menu, og så har, synes man, har vi ikke lige kørt kalv? Jo, men nu vi vi forfra igen lidt. Ja. Øhm, og der synes fisk bare et utømmeligt repertoire af ting, så det var naturligt for mig at gå og lære som øh, i kok på Krogs restaurant. Så de gjorde det gjorde du simpelthen? Ja, jeg kunne ikke få læreplads med det samme, som så at jeg... Så gik jeg ud til Bo Jacobsen, ind på restaurationen. Han grinede bare af mig, så jeg tager altid mod elever. Det kan du glemme alt om. Øh, og så måtte jeg, øh, du ved, bøje nakken og gå fra restaurationen dengang. Og så gik jeg op på sæson, hos Amin Og der var også bare lukket dør. Det kunne man ikke bare. Øhm, og så endte jeg faktisk sidde på den gyldne fortun dengang. Så var sådan en krogs Gamle, <laughs> ja, det var sådan, gamle, gamle fætter, der var blevet en lille smule træt. Jeg var lidt træt der. Men altså, jeg, jeg, var meget sådan fiske, så øh, ved, sådan øh, drevet, så det ville jeg simpelthen. Og så svarede jeg i 14 dage, og så ringede de over for Kroos, og så er der kommet en plads. Og så, øh, ja. Så du tror på Gud? Ja, køkkenchefen blev stik-tosset. <laughs> så klaskede jeg ham lige bag gammeren for 500 kroner, og så skrev jeg. <laughs> <laughs> Snakker ikke med ham mere. Nej, hvem var det? Åh, oh, hvad hed han? Og oh, det kan jeg huske, var det ham Thomas hovedrådet? et eller andet. Ja. ja. Jeg kan faktisk ikke huske det. Der var en Thomas et eller andet, tror jeg. Hvem var køkkenchef for Krohs dengang? Det var Frank Lands, øh, var køkkenchef, og delte den sammen med Stig Jensen. Ja. Så man øh, som han overtog den som, de delte den sådan lidt, og jeg tror, Frank Lands der på det tidspunkt var sådan lidt udfaste som altså, ejer, køkkenchef, det kender jeg altid selv, at have de to roller. Øh, og så kom Stig, ind, Jensen ind og overtog det, og så havde vi nogle forskellige øh, souschefer igennem, men Sti var sådan konstant igennem hele forløbet. Så overtog Rasmus Kærte senere hen, og så kom Rasmus Kofod ind i enden og øh, overtog det der. Men du var der kun under Frank og... Jeg var der under Frank og Stig, og til sidst under Rasmus Kær. Okay. Og så, øh, så er jeg ulært derfra. Men Rasmus var der ikke så længe, vel? Nej, det, det jeg kan ikke huske det faktisk. Altså, øhm, jeg tror, jeg, havde, hvad havde, jeg passede meget på mig selv, og jeg styrede meget med et eget liv dengang, gang <laughs> ja. sammen med min gode ven Morten, som var kokkelev. Så vi havde vores egen ligesom, agenda der. Vi, sådan, vi styrede ligesom køkkenet. Det var De gamle lege. <laughs> ja, jeg det ikke rigtigt. Vi sådan, registreret, om kom nye sugechef for live, fordi det var også der bestemt jo. Fedt. <laughs> 100 <laughs> Men, men, men Krogs var jo ikke sådan, så vidt jeg husker det, ud over noget bujabæs og noget andet. Øhm, men det var jo ikke sådan, som jeg husker det. Jeg, fordi jeg stod jo også nogle gange lige og kiggede på menukortet, hvad der var dernede, ikke? Ja. Bare lige for at finde ud af. Hvor, hvornår taler vi her? Det må jo så være, ja, ulærdigt, jeg er ulært, jeg er 2000, så det må have været fra 96 til 2000. Hvor arbejdede du der? Jamen der var jeg jo, jeg startede med Kong ja. øh, som Daniels efterfølger. Ja. I den 4. november 96. Okay. Så der har jeg jo været nede forbi en gang mellem og der var også et værtshus vi kom på dernede, nede, Kunstcaféen og Ja ja, det gjorde vi andre der også. Ja. Men der stod men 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 men, men øh, Krog's det var jo mere var levska og pigvar og hummer og det var jo ikke så meget fjæsing og villing og sletvar og sådan noget så vidt jeg husker det. Jo. Det var det. Var faktisk. det der? Ja, det var det. Det var øh, altså som jeg husker det. Nu stod jeg jo inde bag murene. Der synes jeg det var det der. Det var det de der royale sted lidt i byen som Kong Hans var med. Det havde krås også den der den der krone på, sådan i ja, ja. i værket og sådan. Det var jo ligesom for mig var det i hvert fald blandt, altså når man kom på kokkeskolen, hvis man havde en kråsjakke på eller en Kong Hans på, så viskede de andre jo når man kom gående ned ad gangen. Det var noget ekstra fint og sådan. Ja. Der var noget meget fint over det der. Så jeg husker det som et... Og, den dengang kom der også sådan det eksperimentel køkken ind i det, fordi at Stig var jo sådan... Han ville gerne noget mere end klassisk, og vi havde nogle dessertkokke, som havde været på de første kurser i Valrhona nede i Frankrig, og kom hjem og lavede avocado i. Så der jeg var med, jeg var med Frank Lands på, øh, på, øh, på Valronat. Nå, jamen, kan, kan, kan du se. <laughs> og vi spiste på en faktisk. Ja, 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 ja. Der har også spist på Frank en gang. Og, og øhm, og der kom jo de der lidt sjove, at man bakte rings med birkis på, og man fik nogle... Kan du huske det? Ja, ja det var skide ja, ja. ja. Hvad fanden var det, det var? Med det var avocadois en... og det så ud af helvedes til jo, men, men... Men det var sådan små oblæder, så vidt jeg husker, ikke? Ja, så byggede man det op i sådan en lang, høj tårn med noget avocado -is. Jeg ved ikke, om det var dernede, den kom fra den opskrift, men der skete meget med køkkenet dengang, men jeg har jo altid været kvad det, jeg laver i dag. Ekstremt fascineret af det klassiske køkken, at kunne til at vedligeholde de her klassikere, jeg har det som det, som, som, hvorfor, hvorfor operan stadigvæk sådan genererer balletdansere opera og operasanger. Jeg synes jo, der er en smuk ting hele tiden at holde. Øh, ikke, man skal dvæle ved det, men jeg synes, der er en smuk ting ved at videregive de her gamle klassiske øh, måder at lave mad på, fordi det ligger fuldstændig til grund for den måde, man laver mad på i dag. Så det fascinerer mig ekstremt meget. Jeg spiser meget klassisk selv. Men det er jo de der standarder, hvor, man ligesom, hvor der er nogle ting, man skal beherske. Der er nogle ting, der, ligesom, der er, er udstukkende. Ja. Der er nogle ting, man skal gøre. fuldstændig. Øh, men det er lidt imponerende det, og, og du har jo holdt den. Det kommer vi nok frem ja, til ja, senere også, ja. altså, altså i din i din ja urvirksomhed ja, altså ja. Øh, pastis har du jo virkelig som jeg, som jeg sagde holdt den. Ja, ja, det har jeg. Men der er også det der med altså altså for mig, krogs var jo bare det var det vildeste. Altså det var bare mødet med alting og der er så var færdig på Krogs. Nå, man, man, Nå hvad, det må hvad, jeg ikke sige nu. Jo, jo det må du gerne, men, man, man lavede, altså, der, var, nu lavede jeg selv, selv lige, hvad lavede. Kan du nævne et par af de der klassiske, øh, klassiske, ting, som vi lavede på Krogs, som, virkelig, som gav dig lysten og indblikket i at, og lave det klassiske køkken og blive ved med det og forstå det? Jeg tror, at det var, det jeg sådan, synes var meget fascinerende, det var hele det her øh, fonkøkken, og, og, jeg er virkelig den dag i dag stadigvæk en rigtig, rigtig dygtig suppe- og fondkok. Altså jeg ja. virkelig, jeg forstår ligesom, processen i at koge en god hummerbisk eller en god kalvesauce. Og det er simpelthen, fordi det lærte vi dengang. Vi kogte jo alle vores egen suppe selv. Det gør man jo stort set ikke mere. Øhm, Nej, og det er jo dilemma, og, fordi at der er jo kommet ja, nogen, der laver nogen, altså, og de er kraftede med ja, altså, ja, det det gode. Og, og de er billigere. Ja, øh, det er en hel anden snak. Ja. Men, men øh, jeg synes virkelig, det var en, en præcision at ramme en klassisk ret. Det der med gentagelsen, synes jeg var ret rar at man ramt noget og var kontinuerlig og gennemarbejdet. Jeg var ikke så vild med, da Rasmus Kær kom og sagde, at skaldyrsfad har altid været sådan en, en drøm for mig. Det er sådan en, en form for lykke, et skaldyrsfad. Da Rasmus Kær så kom ind og skulle, skulle ligesom prøve at gøre et nummer af sig selv der, så forestod han, at det hele skulle køre sådan en... Også inden... <laughs> ja. Undskyld, Rasmus. Stadigvæk. Er han der? Ja, stadigvæk. Er, han, er han booker stadigvæk. Når han booker bor, så booker han stadigvæk som over det er meget vildt. Ja, det er Morten Nielsen. Ja, ja. Morten ja, ja. <laughs> undskyld Morten, undskyld Rasmus. Ja, Ej, de kan tjole, det tror jeg. Ja, det er det. De arbejder ja, han kom jo og foreslog, at nu skulle skaldesfadet køres i sådan en øh, iskiosk plastikstander med sådan nogle øh, metalkrammerhuse, hvor man så skulle have skaldesfadet ned i dem her. Og jeg bare tænkt, han ødelægger det hele. Han kan med fuldstændig fundamentet for Krogs restaurant. Og der stod jeg som kokkel og tænkte, lige går det var lige godt utroligt, at, at man ikke var mere ærekær ved at holde fast i et skaldyrsfad med is på, og med friske skaldyr på, om man hele tiden skulle ødelægge det her for dekonstruere. egen... Det for egen tilfredsstillelseshed skyld, altså. Øhm, og der stod jeg som koldt tænkte, de er med at ødelægge hele, helt Altså, de er gang med at ødelægge restauranten i, og skulle, skulle lave den sådan så moderne i udtrykket. Jeg tror, hvis man havde fra Kroos restaurant holdt Skansen dengang, og bevist, at man var Københavns Højborg, så den har haft tre stjerner med så dag, og folk har stået i kø for at komme og spise, hvis man havde tur at holde ved, og selvfølgelig for forny. Det kommer ja. også være på bestis. Det er ikke, fordi jeg kører det samme mad hele tiden. Jeg fornyer over det konstant. Men min kunst er, at folk helst ikke skal opdage det. Det skal bare være en følelse, de får ud af, at, at vi hele tiden er up to date, uden egentlig at være det. Ja, men din naser er jo stadigvæk din nage, og din, din, altså din, de klassiske ting jeg det er jo Det stadig... er jo klart, grundkøkkenet er stadigvæk det samme, men der kommer hele tiden nye tallerkener, der kommer hele tiden nye måder, vi håndterer grøntsagerne på, øh, der kommer hele tiden nye måder, vi tilbereder på, og, og, men ja, du har ret i, der er nogle grundelementer, der er helt det samme, men jeg går da stadigvæk ind og rør ved grundopskrifterne nogle gange. Ikke? Jeg synes, da vores salatdressing på pastis forleden dag var blevet, den havde glemt, så nu skal man have noget mere at syre, der skal man have noget mere, der skal mere knald i den. Ej. Fordi hvis vi begynder at glemme, hvad der sker i hjørnerne, så bliver det også metaltræt. Så vi skal hele tiden sørge for at gennem, gennemgå tingene konstant. Jamen vel, fordi også, at man kan jo også se, altså, altså hvor dygtig, altså man skal man sige, det lavere prissegment er blevet, ikke? Altså, folk spørger tit mig, altså, hvordan i København, hvordan kan der blive ved med at komme de her store restauranter? Jamen, de store restauranter har vel været der hele tiden. Ja. I gamle dage var det bare alle sammen noget lort. Ja nu er der kommet nogle kæder, nogle operatører, som er voldsomt dygtige til at, at, trække niveauet opad, og ligesom overtage de der gamle skodrestauranter, og så simpelthen bare lave et, et godt produkt. Ja. Så i takt med, at, at, jeg går ud fra det, du det, tænker, altså i takt med, at de bliver bedre, fordi de, altså det der med, at den der, de store restauranter, den evne, de har til at sætte tingene i system, for ellers så kører det jo ikke. Altså mm. hvis, hvis, få mennesker ikke kan køre mange gæster, mm. så, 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 hjælper det ligesom. Det, det, det er ligesom det, der så den der med, den, den evne, de har haft til at systematisere ting og sætte dem, altså organisere sig, ja. har jo gjort, at, at når man laver sådan, man skal man sige, basale, grundlæggende, klassiske ting i, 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 de, i de bedre køkkener, og det er ikke, mm. fordi der skulle ligesom uh, differentiere mellem det, men så er det også, det sætter jo også krav til, at du begynder lige, jamen, så skal der skulle lige uh, lidt mere salt og lidt peber, og en, og en fuldstændig med i, så man ligesom H Helt sikkert. Så de produkt også bliver ved med at være skabt? Fuldstændig. Vi kigger på det hele tiden. Vi, vi har, månedligt har vi gennemgået med nykortet og opskrifter, for at sørge for, at vi ikke falder i søvn og bliver trætte. Altså, der er jo, det klassiske mad er jo egentlig i min bog, for det er meget klassisk, øh, er jo lidt sværere at lave, fordi at det klassiske mad, det balancerer på knivsægget til at blive plat. Hvordan kan man formå at blive på den side af ægget for, at det er genialt og ikke plat? En stik rødtone kan hurtigt blive plat, hvis den serveres plat. Og og, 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 der er platte omgivelser, så bliver ja. det sådan, ej, en sjasker. Ikke? Eller sådan lidt kopiagtigt. Man ser, ja, så laver de lidt... fine strøng og noget, så laver ja, man nogen så noget sådan... med en tallerkensmækker, så ja. laver man stik søtunge med tallerkensmækker på. Ikke? Ja, det bliver sådan lidt, ej, come on. Ja. Altså, så, så, det, så, i vores klassisk, det klassiske køkken, jeg øh, arbejder med, er det jo ekstremt vigtigt, at vores tilberedninger stadigvæk er, altså, de kokke, jeg har i mit køkken på pastis, de er jo simpelthen så vilde til at tilberede. Det er helt sindssygt. Ja. Altså, det er de, det. Og den kommer ud derfra, og mine elever, de er ikke bange for noget som helst. Jeg har dem også tit længere. De kommer tit tilbage. Lige et år. og så det. så kommer de tilbage og får en ordentlig... Ja. Er det fordi, at... jeg kan jo høre, du lægger jo ekstremt meget vægt på tilberedning. Altså, men, du gør vel ligesom alle mulige andre med holdomater og mad og aggregater og pisse lort ved 43 grader konstant. Eller Aldrig. Jeg prøver at læse op. Der er også nogle, der... Altså, det værste, folk kan ringe til mig nu. du kender som kok, folk ringer tit og spørger, som, hvor lang tid skal en steg have. Kan du ikke det? Opkald? Nej, så kommer nu ny opkald hvad er min airfryer? <laughs> og det, altså jeg, jeg er fuldstændig... Jeg jeg, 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 kan simpelthen ikke alle de her instrumenter, der skal hjælpe os med at tilberede. Jeg har ikke... Jeg har haft vakuummaskiner, det er fordi jeg ikke har haft en, men det er med at være til opbevaring ja. af vores ting, sådan holdbarhedsmæssigt. Men den står på lageret nu. Jeg har haft øh, runer, mange runer. Det er de her, der er ligesom sørger for at kove de her lave grader. De er alle sammen gået stykker og ligger i en kasse, fordi så er det, som kommet ind en dag og troede, det var det. Men jeg bliver simpelthen, jeg kan ikke bruge de ting her. Nej, men gjorde du ikke, altså det gjorde jeg da i hvert fald dengang. Altså jeg tog det ind for at finde ud af, hvad det var, og også faktisk i håb om at få tingene mere konsistente, mindre svind og forskellige ting at sige. Ja. Altså fordi nogle gange man kommer ned, og der, du ved, der, så er der jo lige fire bøffer, der det er stik forkert, ikke? Principielt er det jo bare at sige, der må du bare smide skraldsmand og lave noget nye. Ja, altså. sådan er det. Og det koster jo nogle penge. Ja, men øhm, hvis man bliver dygtig, så bestarer man dem ikke forkert mere. Så, så kommer der mindre og mindre udsving, hvad det angår. Men det blev sådan for mig på et tidspunkt, da jeg, da jeg så, at nogle af mine kokke brugte den her vakuummaskine. Det var som om, at bare man puttede noget ned i en pose, plastikpose, og så smagte det godt. Det var jo langt fra tilfældet. Altså, det var sådan en søv-du-måde at arbejde med tingene på. Og jeg er helt med på, at nogle køkkener administrerer det her sindssygt godt. Ja. Det var bare ikke noget for mig. Jeg kan bedre lide, at der er noget temperament i maden stadigvæk, og, og det er blevet ramt en pande, og der er smør på, og der er hvidløg på, og rosmarin på, hvis der er kødet. Jeg synes, det giver det der andet lag til maden, og også at man får varm mad, når man begynder at kontrollere ting. Tak. Jeg spiser jo tit ude og oplever, hvorfor er det, at jeg sidder og spiser lunken mad? Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Jamen det er jo fordi, man kan anrette det i nogle små skåler, altså, hvor vi i gamle dage på Grås øh, Fiskerestaurant kunne have fire store 32 cm ja. med til laderne, ja. og så skulle der have otte forskellige tyre ja. og to varme saucer på det var kraftigt svært. Det var også, der var dumme måske, jeg ved det ikke, ja. men nu kan man jo andre på, ja. på den samme plads, som de fire store 32 centimeter, øh, det. der kan du anrette øh, 22 øh, forretter, 22 hovedretter, ja. der står klar, der skal lige skal noget grøn ja. olie. Ja, og, og det gør jeg med det er sgu sådan lidt lunken i det. Og ja. så altså, tror jeg også lidt, det er også min lidt teori, at kokken og er også blevet meget bedre venner, end de var i gamle dage. I gamle dage og sad man også. jo hver sin ende af bordet. Du er simpelthen blevet så gode venner, de som har aftalt, at vi lidt ned fra varmeskabet. <laughs> det er helt sikkert. Det kan have det jeg mærke, at det. <laughs> det. er var sjovt. Ja. Men, øh, men er det også fordi, at du, øh, eller det skinner jo igennem, at, at, at du synes, der mangler noget nerve, når man ligesom, når alt er sikkert. Altså når ja. man starter service, så er alt bare sikkert. Alt er klar. Ja, det gør, vi gør jo alt, hvad vi kan på Bastis, hvis vi tager den i udgangspunkt i også sørger for, at tingene er sikre og klar men, men der, der, sker også mange ting og mange karuseller undervejs. Det er et meget... Hvis man går ud i Pastises køkken en fredag aften, vil det se meget, sådan, og, altså meget organiseret kaos, Hvis øh, hvor jeg sådan, når hvis jeg kommer ud på Noma for eksempel og spiser og sidder og kigger op i køkkenet, jeg er jo helt fascineret af det. Den der ja. ro og præcision og... Det, det, jeg synes jo, altså, det er jo ikke, fordi jeg ikke forstår det. Jeg synes jo også, det er spændende. Jeg synes, alle måder er spændende at arbejde på. For mig ligger det bare mere til, at det er sådan lidt mere... Øh, der er lidt mere, der sker lidt mere... Øh, altså, det må også en risiko. Jamen, det er også med la carte køkkenet, som vi stadigvæk har på Bastis. Hvis man har én set menu, så kan man også kontrollere tingene lidt bedre, end man kan i la carte -køkkenet. Det er Og oh, skal man retfærdighedsvis, øh, skulle man måske også sige, at altså, når man laver så altså, store menuer, ikke? Altså, de her Lad os bare sige 12-15 plus. Altså, ja. de, de skal, der, altså, der er jo slet ikke plads til det, fordi der er jo et flow over det, helt som vildt. gør, at du kan ikke samle noget op. Altså, hvis, hvis, der, hvis du mister noget undervejs ja. der, ja. så er den bare tabt. Ja. Og hvis du skal eksekvere, som nogle af de her restauranter gør jo, 6-700 tallerkener, eller 6-700 serveringer så på en aften. Så skal det være sådan. Det er så med på. skal det være Ja, sådan. ja, 100%. Ja. Det er også det, jeg er meget fascineret af. Ja. Jeg kan bare ikke selv. Jeg kan, jeg, jeg kan ikke... Jo, hvis jeg, det kunne jeg sige godt. Jeg har ikke prøvet jo. Nej. Nej, men altså, jeg, jeg, jeg tror, jeg havde det lidt på samme måde dengang, ikke? Det der med, at, altså, vi, var jo også, jeg, jeg synes jo også altid, når folk øh, kommer og roser, det skal man jo selvfølgelig altid være glad for, men jeg var jo ikke, jeg var jo det samme som dig. Altså, jeg var jo en, der bare gerne ville have det klassisk, og så bare lige med, ja. bare en lille, lille twist på, så man ligesom synes, jeg havde tilført et eller andet, men det var jo klassiske dyder og værdier, vi lavede bare lige med en lille krøl på hælen, altså, fuldstændig, fuldstændig. Øh, det har det sgu meget godt med, men det er jo nogle gange det der, man har jo ikke skabt noget. Altså, så man så fx kommer på Noma, hvor eneste gang, man kommer der, så tænker man, hvordan fanden har de lavet? Altså, hvordan er de kommet frem til at lave det her? jeg bliver sådan helt banket ned i stolen lige så. Altså, <laughs> ja. det er også sådan, altså, man, hver gang man åbner en dør, så står der nogen bare og passer på søpølserne, ikke? Altså, ja. og bare tænker, wow. Hvor er det vildt sætte op, det der. Det er en helt anden, men det en helt anden planet, det der. Det er bare en planet, der foregår derude, som ikke er... er ja det er bare noget andet. Ja, men sådan nogle steder er der jo i København, og det er jo helt fantastisk. Ja, det er så godt, vi har de steder. Det er helt vildt. Øhm, men vi er jo slet ikke landet på Bastis endnu i Nej. Du, er jo faktisk, du står jo faktisk på Kroos Fisker, og så går jeg, gang, jeg er i gang med at lave fisketallerken og Tour Paris og, og, og Ja. Så tunge med... Kan du med huske, hed den Tour Paris der, der var noget... Med... ved Ja, vi havde simpelthen Duches, hvor man skulle duchesse have... Duches er kartoffelmos med æg i, man ligesom... Ja, ud, og så skulle man have sådan to serveringer med nogle dampede og panerede muslinger. Det var et værre røderi, ja. det der. Og der var mange sådan... Det er også skidt i en restaurant, der var også mange, der stadigvæk fik stigt ål. der var med man gerne måtte spise stegt ål. Man kunne ringe ind og bestille stegt ål, og nu ret, man kunne ringe ind og bestille sådan nogle menu, som var ret øh. fedt, at vi lærte at lave dengang. Så man, man lærte jo faktisk at håndtere alle fisk. Men det, jeg ikke lærte, det var at skære fisk. Fordi da, vi fik alt hjem i filet. Sjovt, nok, really? det tror man ikke, vel? Alt kom i filet. Det har jeg næsten ja. aldrig gjort. Nej, men det, det gjorde jeg min... altså på Kroos, fordi... Øh, der var så meget. Ja, det, det var det dengang. Der kom bare alt hjem i filet, næsten. Og øh, da jeg så er færdig på Kroos, der... Øh, der står man jo som, som ung kok, det kan du selv huske, og tror, man kan det hele. Man ejer simpelthen. Fordi I var jo cheferne. Vi var cheferne. Ja. Vi var kokkelever og bliver jo nogle gange til cheferne på en restaurant, hvis de er gode, ikke? Præcis. Var det Kaltoft? Det var Morten Kaltoft, som jeg har de to nye restauranter med lokale og restaurant sammen med i dag. Vi var elever sammen dengang. Han blev lidt længere. Ja. Ja, han, han, jeg var færdig lidt før ham. Men jeg, det må have været... Det er, det er, sikkert, fordi han kendte Bo Bæk, vores fælles ven Bo Bæk, ja. fra Kroos. Du stod ja. ikke lære med Bo? Nej, han nej. var, han var lige, tog, lige han var stoppet, troppet lige sådan, vi, vi overlapper lige hinanden der i 96 95 stykker eller sådan noget der, ja, tror jeg. Fordi Bo starter på, ja. nej, det kan ikke, Bo starter på Kong Hans i, åh, oh, nu bliver jeg tvivl, 98, tror jeg. Det var der, der 7, var der. 50, Han kom lige for, der kom han lige for Kroos. Ja, så var jeg lige der omkring. Ja. Jeg kan ikke huske det. Det kan også være, at han, nej, jeg nok huske, på, hvis var der. Ja, formentlig. <laughs> ja. Men Morten kom faktisk og var stagiær, så altså okay. volontør. det kan jeg godt det. huske. Men han blev jo lidt på krog, og så kom Rasmus Kofod jo ja. og overtog det. Og så kan jeg huske, så kan jeg huske, så havde vi en souschef, der ikke blev souschef på Krogs. Og det var han lidt sur over. Så han byttede rundt på Kofods pulver. <laughs> Så akker, og alt det der, det blev byttet helt rundt. Det vidste Morten godt, men Morten var bare lidt stille, for han syntes, det var sjovt at følge med i. Og alle opskrifterne, de holdt jo ikke. Hvem var så... Det vil jeg ikke sige. Åh, oh, det er spændende. Ja, han byttede rundt på det hele, så okay, jeg ved ikke, hvad det hedder, men der var et masse hvide pulver, der skulle gøre livet nemmere i hvert fald. Ja. Og det byttede han rundt på alle de markader derinde, han stoppede i hvert fald. Så fulgte Morten med det med på siden der. Ja, det må jeg lige få noget. mikrofon ja, at ej, nu ser jeg bare og på det. Og så var jeg, så var jeg sådan, øh, så kunne jeg så kom derfra, og så var jeg sådan lidt, hvad, hvad skulle jeg så? Øhm, og dengang, der var der ikke så mange steder at vælge mellem, synes jeg, som der er i dag, hvor man kunne tage hen og arbejde. Øhm, så hen, en af mine gode venner var blevet kok på Saison, øh, oppe hos Amund Lauterbak, og øh, den der hedder Mlarten. Øh, ja, ja, ja. Kan du huske ham? Ja, Han er oppe det. på Hvide i dag. Ja, ja. ja. så kokker arbejdet sammen. Ja. Jeg har lige snakket med ham for nylig og vi skulle ud ja, sammen. Sød. Han er bare så sød. Ja. Han er simpelthen så sød. Altid glad. Æ, og sjov, og har haft mange sjove byttejur med ham. Og, ja. Ja, det, ja, han er jo Han er blevet en moden mand. Han er en moden mand, ja. er ja. ja, virkelig ja. sjov. Men han er jo oppe ja. på hvide øre sammen med alle de andre modne kokke. Ja. Konings øh, elefantlejr, som vi kalder ham. Lige præcis. Der. Og han hoved. var derop, og så tænkte jeg, der var noget spændende ved det der. Så tog det op og, og fik en prøvevagt op, og lige pludselig så oplevede man den der nye verden af. af Jamen, sådan en ny verden af, af, af gastronomi, der åbnede sig deroppe. Ikke? Det var helt vildt. Ja, nyt fokus. Men jeg må jo også rigtig glad for fisk. Ja. Det var godt, det. ja. Men der kan jeg huske, der fik jeg så et job op, øh, og, og, så var jeg jo fiskekok fra Kroos, og jeg kunne søge ud og købe en nyt kniv, så nu tænkte, jeg, du skal bare, du ved. Og så kom jeg ind, og så kom jeg ind til, jeg tror, jeg kom ind til otte kasser fisk en morgen på ben. Ja. Og så sagde jeg, det er dejligt, vi har en kok for Kroos, du kan jo skære fisk, ikke? Og jeg har aldrig skåret en fisk. Workfeed er et smågenialt vagtplanlægningssystem, som problemfrit integrerer med alle danske lønsystemer, en perlerække af POS-systemer og landets populæreste bunkersystemer. Workfeed indeholder en masse smarte funktioner, som jeg ville have elsket back in the days, hvor det var mig, der hellere ville stå i køkkenet og lave mad, der skulle stå for det administrative, som hang var langt ud af halsen. Systemet byder blandt andet på automatisk oprettelse og underskrift af ansættelseskontrakter. Jeg ja, har måske udbenet en torsk eller en pik var sådan lidt, men det lærte vi ikke faktisk ikke på krogs ud og, og skære fisk. Hvad siger man til den store rødslægge ja, mand? Ja tak, og så må man jo spørge lidt rundt i hjørnerne, og så komme i gang med at lære, at mulde har tre ben op. Det er egentlig jeg er ikke for, for krogs. Vi, vi alt kom bare hjem på, på ben. Ja. Alt blev med kniv. Der var, altså, måske var det også der var så travlt dengang, den måde, man kunne gøre det på. Men øh, så må du bare komme i gang. Så jeg lærte faktisk at skære fisk på 14 dage på sæsonen frem for fire år på Korsfisk Restaurant. Uden at få ud af Ervin? Ah, nej. <laughs> nej, men jeg var faktisk, jeg havde det faktisk godt, jeg ja, ja. og har stadigvæk et godt forhold ja, til men Ervin. Jeg, jeg må forestille mig bare, uanset hvor godt man har det med Ervin, hvis man lige kommer ind, og så sidder der lige uh, en halv centimeter kød på, på rygbenet på en uh, posme. Ah, ah, det, det, det gjorde der ikke. Nej. Det gjorde der ikke. Og hvis der var, så så man for at gemme den aller, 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 aller længst, ja. længst længs væk i skrædespanden. Eller skal jeg, jeg, jeg lige sige, at jeg har gemt den til lidt tatar. Ja. Eller <laughs> havde, ja, men det så... Ja, det var, en, det var en, dejlig tid hos øh, sæsonen. Sæson. Det var helt klart det, jeg føler, var min, var min læretid også. Min second læretid øh, på Sæson. Der lærte jeg virkelig med. mad. Altså, det var det virkelig gav mening at være ja, ung kok? Ja, det gav. Det var det, altså, hvis du skulle spole noget som helst tid, krogs fint nok, men hvis du skulle spole nogen kokketid tilbage, var det en, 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 forårs, en forårs uge på Sæson. Wow, et, en drift og drive og et og en holdning til maden, og, en, og en, sådan en, det, var, jamen, det var det vildeste. Man kunne godt lige at arbejde under det her meget organiserede system her. Og meget respekt for råvaren, også de ydmyge, i for de ydmyge råvarer, ikke? Helt vildt. Man lærte jo, vi lærte jo at bruge lunger, mildt, øh, testikler, øh, grisehaler, grisefødder, grisefødder, grisetunge, grisekæber, Alt var jo igennem. Og det var også kvæg både en kombination af Erwin, men så også Michael Kok, som var køkkenchef, der var tid. det var ham, der var der. Ja, så det en rigtig god kombination at have de to, og øh, have begge. Det er også ret at have to at lære af. Ja. Øhm, jeg er jo ikke en råvej i dag, jeg er ikke tør at tage i hånden og, og gøre noget med den. Nej, præcis. Ja. Men det er meget sjovt, for jeg tænkte, at lige da du sagde det der, så tænker jeg, det lyder, altså det lyder som er vi at bruge det hele. Ja. Men trods alt, altså mildt og lunger og sådan noget, vil jeg næsten bide mig selv i næsen på at sige, at det er noget... Det var Michael og, Michael, og Jesper, har, hans bror, som var ja, rigtig glade for, for ja, de der skæve. Det være var været samme sted, hvor jeg var i Østrig, ja. man lavede at lave det. Ja, de er, og så, er jo ikke meget sådan, ja, ja. De havde også et pulver med hjem. De havde bare helt vildt med sådan et øh, tysk bouillonpulver, der hedder Fondor. Ja. <laughs> sådan noget grøntsagspulver, ikke? Så er du ved, hvis Michael ikke var der, kunne jeg godt sige, skal man have pas med til at lave den her ret her, du ved, skal man, skal man tage til Tyskland og købe noget? Men det var jo også en, måde, man allerede lærte på, den måde at få mere smag frem i tingene, og der var jo ikke noget forbudt i de ting. Mange af tingene, man, man, eller de hjælpede, man havde dengang, var jo bare helt almindelige naturlige ekstrakter, gær-ekstrakter og økologiske... Altså, jeg ved der er mange, altså, jeg prøver stadigvæk en bouillon den dag i dag, det er jeg ikke for fint til. Det gør alle mine kollegaer også, tror jeg på lungterne. Jeg brugte sgu mere de der færdige fanger til at tilberede ting. Ikke så meget ja. til at lave sauce men til ligesom at... Så en god jeg... grøntsagsbouillon, kan du ikke bruge det derhjemme? Sådan en god grøntsags... derhjemme. Øh, ja. ja. Jo, men ikke på, ikke på restauranten gør jeg ikke. Det gør Ej, jeg jeg ikke bruge så mange bouillon på pastis. Det gør vi ikke, men, men, jeg kan sagtens derhjemme bruge en hønsebouillon eller en grøntsagsbouillon ja. Easy. Ja, det kunne jeg også. Det, yeah, det, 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 gør det jeg, jeg ikke. Også. Jeg, jeg har dem bare ikke. Altså, det, jeg, to, jeg, laver ikke så mange såser, men jeg prøver virkelig at... Du griller at, ikke? Nej, nej, det gør jeg ikke. Jeg laver alt muligt. Altså, men, men, jeg fokuserer på at lave så, hvad skal man sige, så saftig mad som muligt. Altså tilberede tingene så... så, så Saftigt. Så, så saft, så de fremstår så saftigt ja. som muligt. Så det er ikke er nødvendigt, altså med en masse sovs til at i. Øh, og det, det, kan jeg utrolig godt lide, så ligesom som måltid, ligesom, som ligesom får den der, mm har det, altså grøntsagerne, så de læsne, at, at, fisken er helt, du ved, lige på, så man ikke, ja. så man ikke, man mangler ikke noget døbels, og så bruger vi sygt meget olivenolie. Altså, ja, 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 ja. Til, Nå, øh, du lægger ikke mange men øh, øhm, jeg er på sæson. Men det er meget sjovt, fordi at jeg spiste en enkelt gang, tror jeg, mens Michael var der. Og det var første gang, jeg ligesom oplevede, og nu skal man jo sige, du var der formentlig også, mens, mens Rasmus Grønbæk var der, om... Æh, nej, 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 han var helbært øh, og sådan. Nej, han, han stoppet der. der. Ja, Og heller ikke Kofod. Men, øh, men det første gang, da Michael var der, er det første gang, jeg, jeg opdager, at, at Ervins køkken tager, det er jo stadigvæk Ervins køkken og alt det der, men det tager en lille drejning, en lille udstikker. Ja. Øh, og jeg er sikker på, at både Grønbæk og, og, og Kofod, som var derinde, øh, John Kofod, øh, på sæson, at de også var havde rigtig store indflydelser, men de lavede jo mere Ervin-agtig mad, tror jeg. Mm. Øh, jeg er helt klart også ud af den, altså er Ervins skole. Jeg havde, altså, den måde, han lavede mad på, var jo helt, øh, helt vildt for mig. Han er jo stadigvæk den dag, min mentor number one. Der er ikke nogen, altså, jeg snakker stadigvæk med ham sådan i hovedet, hvad havde han gjort? Også sådan rent, sådan bare det at drive en restaurant. Ja. Synes jeg, han var helt sindssygt dygtig. Michael var dygtig til at organisere det for ham. Han var vildeste, altså. Ja. Michael Vi op til møder, det var jo med blokke og noter, hvor jeg bare sådan helt, altså, wow. Ikke? Altså, <laughs> Som om man havde forberedt sig hele natten til et møde, og det, synes jeg, Michael var rigtig dygtig til, og lærte rigtig meget også dygtig til smag, men Erwin var helt klart ham, der havde... Altså, men han havde jo listerne inde i hovedet, Erwin. Ja, han havde, han havde det inde i hovedet. Ja. Og, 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 han vidste lige, hvordan man skulle gøre det. Øh, så jeg kan stadigvæk den dag i dag stå med en eller anden køkkensituation, situation øh, hvor jeg står, det kan være med en råvarer, eller med en, en... jeg synes også, at Erwin var en rigtig god sådan... Altså han rummede, hans sæson var jo en klub, altså var jo et, et, en, en ligesom en unit, og det, det, det mistrede han også rigtig godt at sørge for at holde sammen på de her kokke her. Så han er stadigvæk med mentor den dag i dag, hvor jeg kan hive tilbage og spørge, spørge ham lige inde bag hovedet, hvad vil, han gjort. gjort ja. ja, og så, kan jeg sådan, så svarer han måske sådan lidt derinde, og så kan jeg sådan arbejde ud fra den tese, der 100%. Men ja, det er meget sjovt, men også når man spiste op, og sådan, altså, han, var jo, han var jo ligesom Jan Hurtikarl og sådan noget, altså ja. virkelig, virkelig kendt på en anden måde end, hvad skal man sige, moderne kendte kokke, for der var ja. jo ikke så mange, dengang. vel. Men... Så når man først ligesom var inde, så spiste man jo, når man ja. så havde sin, sin mærkedag, eller, ja. eller bryllupsdag eller andet, så spiste man hos her, ikke? Jo. Altså. Og det han ikke var, han var ikke ligeglad. Han var aldrig, aldrig nogensinde ligeglad. Med noget som helst? Hvad for noget? Nej, med noget som helst. Ja. Han var aldrig ligeglad. Ja. Og det har jeg rigtig taget meget med. Den dag, man bliver ligeglad, eller man bare hører en bong ned fra bongspyd, og bare, bare kører dem, eller ja. kører bare det lige meget. Den dag, der, der, der er jeg ligesom blevet der, er noget med, at man, der, der var ikke noget, der var lige meget. Der var en holdning til hver en ting. Hvordan kødet kom hjem, hvordan grøntsagen skulle skæres. Der var en holdning til alt. Ja. Og det kunne jeg godt lide. Hvor lang øh, tid var du hos Ervin? Så var jeg hos Ervin i to og et halvt år, øh, og bare alt det hele igennem. og, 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 og Hvor lang tid var Michael under hele. tror, uh... ja, han var der, lidt, tror, var der måske 4-5 år. Jeg kan ikke rigtig huske det. Ja, sådan, det, det. Øhm, ja, det ikke, ikke så meget, tror jeg. Nej, ja, men det kan godt være. Så var der der i to og et halvt år, så skulle jeg prøve ud at lave noget andet, og, og øh, prøve at overtale at blive køkkensæg på en eller anden lommercafé et eller andet sted, hvor man sådan blev talt ind i den verden. Det gik heldigvis til vasken, og så søgte jeg tilbage på sæsonen igen, og var der i yderligere øh, halvandet år igen. Really? Ja. Men, Men kunne det, ikke det. det var jo undværdigt. Det var jo ligesom sådan en en, en, det var en klub, der var en drug at være med i det her, med at være ligesom at performe, at være en, i en gruppe af unge kokker, og gamle kokker, og elever, og lære hele den her køkken, opbygning her. Det er helt klart det, der har, har skabt den ryggrad, jeg har i dag som kok. Det var der. Men det er jo også det der med, når, når en køkkenchef og en samlende figur, som er, ligesom forstår at skabe en, skabe en kultur, som, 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 som kan være i særdeleshed for dem, for hvem det ikke lykkes. Og der ja. er jo, lad os bare sige, at, at, der er rigtig mange, der ikke er lykkes hos Erwin, ikke? Altså, ja. men, men dem, der lykkes, Yeah. Og det, det, nu snakker man jo, jeg kom, vi kommer måske ind på det senere, man snakker jo rigtig meget om det der med, at alle skal ligesom inkluderes, og alle skal, det skal ligesom være plads til alle, at man skal kunne rumme alle og sådan noget. Ja, mm. det tror jeg ikke, jeg er enig i. Jeg tror, mm. man skal behandle folk ordentligt. Altså, men, men det der med, som ligesom er, meldt ind. Det er i hvert fald noget med at tage ansvar. Og det kan jeg synes godt, det, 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 det var, man, blev man oplært meget i på sæsonen at tage ansvar. Jeg kan tydeligt huske, der var en, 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 en koglæv, der havde været i 14 dage, der siger, Øh, til et morgenmøde, sådan helt random. Der er ikke noget smør eller mælk i dag. Ikke? Og så siger jeg, at så det er fint. Jeg kan ikke huske, hvad personen hed. Øh, fra i dag, så overtager alt bestilling af Marivare til dig. Og hun er helt stille. Og, og, det gjorde han. Og jeg tror, jeg kan ikke huske, at medkommen stoppe eller men, men, men på en eller anden måde, det er meget fint det der med, man kan ikke bare fralægge sig ansvaret. Man er nødt til at tage ansvaret. Og det var det, vi lærte rigtig meget dengang, at tage ansvar for det, vi selv lavede man, prøver lige at tænke på, hvorfor nogle mennesker, der er kommet ud af Onkel Ervins skole. Helt vildt. Det det har, jo alle sammen lavet det op. Ikke dig, vel, Thomas? Nej, ikke mig. Ikke mig. Men jeg har altid været meget, meget fascineret af mig. meget... Der går jo også nogle, der er også nogle pæne heftige historier med. Men ikke? Og hver gang jeg samler, sammen, tænker jeg, det er en søde, søde mand. Altså, hvordan? Men det er jo fordi, han har en holdning. Man havde en holdning. Det var nok mere det. Og, ja, jeg havde en fantastisk tid deroppe. Helt vildt. Ja. Og så er jeg jo igennem det der, at øh, skal ligesom lige, skal man lige huske det tilbage igen. Øhm, så er jeg færdig der. Jo, så skal, nu skal jeg sgu ud være køkkenchef. Nu går den ikke mere. Nu skal jeg ligesom ud og være ham, der bestemmer lidt. Men der har du så også, som er lige en 4-5 år på banen der, ikke? Altså, jo, du det er helt jeg, mere. Nej, jeg, går lidt sent i lærer, fordi at, jeg skulle lige have gymnasiet med, jeg tog en gymnasiel uddannelse, inden jeg gik i lære som kok. For jeg kunne godt mærke, at jeg var først, og så på kokkeskole, gik i gymnasiet, inden jeg gik i lære som kok. Og det formoder du har været glad for. Ja, for jeg godt fornemt, da jeg gik på kokkeskolen, kunne jeg godt tænke, at det, altså mad bliver, mad, bliver, også lidt lavet mellem ørerne. Det er også rart at have lidt bare almindelig knowledge omkring, hvordan samfundet er bygget op. Og hvad nogen, ja. altså, bare have lidt baggrundsviden, bare have lidt, lidt, ind på lystavlen. Og der kunne jeg godt mærke, det, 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 havde jeg bare brug for også at få. Ikke at man skal have det, men jeg havde bare brug for jeg, jeg har at have et gymnasie. Nu ja, synes jeg, at jeg selv har været rimelig god at min hustru, i hvert fald, som har ja. en gymnasial baggrund. Ja. Men, øh, men jeg, altså, jeg synes, at jeg mangler det. Der er, der ligger jo noget dannelse i det. Ja. Og en, øh, en indførsel i nogle helt almindelige... Sådan Tankegange, måde at arbejde på, med projekter Præcis, på. Det jeg jeg ligger altså, de basalt, men det ja. er det bare ikke. Der er ja. noget i det. Og jeg vidste også godt, at hvis, hvis, hvis jeg ikke fik succes som kok, hvis jeg ikke fik en eller anden succesvarer i det, så skulle jeg simpelthen finde et, et tidspunkt at stoppe og lave noget andet. Ja. Fordi jeg, jeg kunne godt se på forhånd, den her branche kan jeg ikke bare blive træs i nødvendigvis, hvis jeg stadig kan stå bag, lås bag komfuret. Ja. Så så vi jeg nødt til at have noget, eller i hvert fald have nogle muligheder for, at lave nogle andre ting med det. Har øh, der nogle andre tanker indover? Nej, jeg tror jeg, kunne, jeg tror, jeg har altid haft lyst til at arbejde måske mere teknisk med maden på et tidspunkt. Altid været dybt fascineret af, af produktudviklere i store firmaer, og hvordan de arbejder. Så det var helt klart en tanke på et tidspunkt, at være sådan mere, altså, jeg uh, om... ja, synes, jeg er meget god til at se, hvad, for, hvad forbrugeren gerne vil have, lige inden de gerne vil have det. Det er sådan, jeg har sådan en meget god fornemmelse af. Det er også, måde, at jeg lavet restauranten ofte, det er en anden snak, men, men øhm, jeg, sådan, jeg har en meget godt pejlemærk for, hvad der ligesom, hvordan det skal være. Ja, det er meget sjovt. Ja. Så man kan sige, sådan en produktudvikler, eller hvad hedder de her testkøkkenkokker, der står rundt omkring, ja. altså sådan noget i den retning. Altså. Ja, Bare ikke at stå sådan ned hele tiden hver dag og stå og lave den samme ret, det kan jeg ikke. Ej, det, det, det går ikke. Det, det, jeg har det, ikke så mange opskriftbøger. Jeg har måske jeg har 30 opskrifter, hele tiden arbejder ud fra. Ja. <laughs> ja. ja, det er meget vildt, at nogen, der kan stå, det er også kufferud, ikke? Ja, jeg jeg tænker, det. Prøv at tænk, hvor lang tid han har stået ja. og lavet de samme retter Du kan også se, hvad, hvad der bliver bedrevet med det. Det er jo helt sikkert. Det, altså, det, det er jo stor respekt, altså ja, helt sikkert. Ja. Jeg har også bare sådan lidt en... en en tendens til at så bare fjolle ud af en anden. Altså, så ryger en flaske vin på bordet, eller skal vi lige hygge os lidt, så kører jeg også ud af den tangent. Jeg, ja. jeg, jeg vil gerne have lidt af det hele. Så... Ja, så jeg fornemmer lidt ligesom mig også. Altså, jeg, jeg, jeg laver mad, jeg har jo det her træningshold på Skorsborg, og vi har ja. mødt et par gange. Altså, der, der, står jeg jo i køkken klokken syv kvart over om morgenen, ja. og finder råvarer og skal opfinde den ret, jeg skal lave den der. Jeg ved, hvad protein er. Ja. Og så står jeg i kølerummet og, og, og finder, hvad, hvad, skal jeg lave nu? Der ja. ligger nogle, der er noget andive, og der er nogle blomkål, og så skal jeg lave en ret ud for de dogmer, jeg nu har sat mig ja. inden for det. Og, og, det er jo, det er jo jeg, nogle gange glæder jeg mig, og det gør jeg faktisk ret tit, altså det der med, at man, at man alligevel har lært, har lært et fag så, så indgående, at man bare, altså det er jo ikke noget, man stiller over, så kigger jeg dem, så ligger ligger nogle råvarerne, nå, hvad skal jeg lave dem? Nej, altså, jeg du går, går, bare over, i gang. sætter ting nu, så går jeg bare i gang, sætter noget vand over, sliber en kniv, bum, ja. og, så, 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 arbejder man bare. Og så sker altså, det, det, helt lige... automatisk, ja. ja. Fuldstændig. Og så når jeg går, står og går klar til selskaber og sådan noget, vi har sådan nogle småselskaber, jeg laver, ikke? Altså, ja. Hele misampladssedlen står inde i hovedet, ikke? Og man, ja. den der, måde, man ligesom succesivt arbejder med at få sat tingene over, så de er færdige på det rigtige tidspunkt, og sørge for, at man lige kan bruge den der gryde igen, fordi så man, man skal jo selv være op, så Præcis, hvis man ikke kan det, lærer, det over, at, ja, ja. <laughs> Det er sgu meget sjovt, at det der præ, de der, ja. ej, de der processer. Fuldstændig. Øh, og, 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 kende til de råvarer, og kunne bruge de råvarer, altså de bedste måltider, jeg havde jo, jeg glemmer det altid, men det gør jeg alligevel jeg havde jo i mange, mange år, så da jeg blev udlært som kok, så Morten, Øh, min nye partner, der havde vi jo det, det vi kan for søndagsfrokost. Vi, vi, mødtes hver søndag i måske et til to år, og så lavede vi mad. Og vi handlede jo fakta, eller havde et bund med hjem fra restauranten, eller øh, havde et eller andet skævt. Altså, nu den gang. nej, nej, det var dengang. Det var kokke, der lige var, der var kokke, ja. Og vi synes stadigvæk den dag i dag, at vi lavede det bedste mad dengang til søndagsfrokosterne. Fordi det var så ude, plan. Der var, ikke, der var ikke lagt en plan op for, at vi skulle spise. Så vi 5-6 retter mad på tallerkenen hver søndag. Men så endte det, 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 blev, det, blev, alt for meget, så der også vin i den og bajer i den, og så det er simpelthen, det er på for meget. <laughs> men det vil sige, at dengang var jeg jo også sulten, altså sulten ud over at skulle have jeres søndags øh, ja. øh, men også sulten faglig. Ja, i udfordrer hinanden og lave vilde projekter og hele tiden sådan, altså bare vise, hvad man kunne på en ja. eller anden måde. Det var en fantastisk tid. Ja, det var altså, ja. Jeg, havde, jeg. havde flere konstellationer, hvor det var... Der var mange frokoster, der var mange kokkehold, der havde ja. de her, hvor de mødtes. Ligesom, der udviklede man jo ikke erfaringer på Instagram. Der findes, ja. fandtes jo ikke Instagram. Så erfaringerne skulle vises Præcis. live på en tallerken til en søndag. Se der, der husker, der var forgræk Der var alle mulige sådan, klubber derude ja. med forskellige kokker og tjenerkonstellationer i, hvordan man delte vin og madoplevelser sammen ombord og ja. ikke på Instagram, som der sker i dag jo. Det var sgu meget fedt. Det var fedt. Ja. Lad os gøre det igen. Den der, du ved, så, at ja. ja, hvem, hvem har fået den uh, øh, stjerne med at fået Larsos nye kobo først? Ja. Og lad være med at sige det, du ved, så man ligesom kunne gå og lige at nappe nogle af de der ting. Ja, ja, ja og så lige være den, der kom først med en eller anden wow, måde og skære grøntsagen på. Ja, ja, ja det, er ja. jeg styrer på. Ja. <laughs> Godt. Jamen, øh, og øhm, hvor er vi henne nu? Vi er... Du... Ja, nu er vi ved at være færdige. Hvis vi siger, nu er vi ved at være færdige på sæson, jeg kunne fortælle ja. Om, jeg har kun dejligt tid. Det var virkelig en god tid derfra. Jamen, altså en sæsonhistorie? En jeg kan ikke huske, der var uendelige sæsonhistorier. Altså, øhm, det, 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 jeg, jeg husker det bare som en, en, altså, det var også en tid, hvor jeg var meget presset, og, og sådan, jeg var jeg varede ingenting, og var sådan helt udarbejdet, men det var som om man også, men jeg snakker også med mange kokker om det, vi har sådan et kokketræningshold, hvor vi snakker om det der med, at man nogle gange som kok, har et meget sjovt måde, man tænker på, hvad der er arbejde. Og arbejde for de kokke, jeg kender, det er for det første, at man kokkejakken på, og så gør det lidt ondt. Så arbejder vi på arbejde. Hvis man sidder bag computeren, som også ender som kokke i dag, at man skal sidde til administrativt arbejde og skrive opskrifter, så kommer vi efter sådan en arbejdsdag, hvor man ikke rigtig har rørt ved en råvare. Så synes man ikke rigtigt, at man har arbejdet. Det var sådan lidt. Ej, det er sådan en rigtig arbejdsdag. Det var sådan lidt det var bare sådan, det var ikke sådan arbejde. Det må man tit det med. Jamen, jeg, jeg, laver desværre ikke så meget mad mere, som jeg har gjort. Øh, jeg har lige haft et par dage, hvor jeg faktisk lige været inde og lave en hurtig ret, men, men, men ja, man kan bare ikke det hele. Jeg laver ikke lige så meget mad, som jeg har gjort. Det her gør jeg ikke. Nå, men det kan godt være, at du tog, Nu, og nu har du åbnet, altså rent fysisk åbnet to steder mere sammen med Morten, så, så God. det kunne godt være, at man lige var nødt til at... Der var fysisk aktiv i køkkenet, øh, begge to de første sådan øh, to-tre måneder, og så faser det lidt ud nu har jeg tre restauranter. Jeg kan jo ikke være alle steder på samme tid. Jeg har en familie med børn og kone, og det hele skal jo passes. Og jeg, jeg er ved ikke vågne op som, som øh, 70 og tænke, hvor så jeg hele min børns sådan, ungdom og liv <går> gå hen. Der er jeg måske bare den lidt moderne skole. <går> Nå, men det ved jeg, ja, man kan jo ikke, altså, man har jo gjort alting af en grund, jo, men, men jeg synes, det er rart, i hvert jeg har formået at få et liv, hvor jeg, har, hvor jeg kan have plads til det hele. 100%. Og jeg kan frit sige i dag, at jeg tager på arbejde i aften. Jeg har lyst til at gå ind på pastisser, og bare være til stede og bare sådan mærke the energy. Og... Men, men jeg, skal, jeg skal ikke blande mig for meget i den sådan, i driften i service i køkkenet, så forstyrrer jeg mere, end jeg gavner. De bliver måske lidt nervøse, hvis jeg kommer ind og begynder at kommentere. Så er det bedre at, at bruge det mere på sådan et, et at man organiserer måske mere lidt til nogle møder, og jeg ved godt, hvordan tingene skal være jo. Altså. Og så kommer jeg tilbage og siger, jeg var bare lige inde der, der mangler... Ja, jeg lige... kunne lige se, at vi skal lige passe på, at den her øh, ret ikke tager den her drejning her, ja. og sådan ting. Men efter sæson hvis vi skal komme der tilbage til, så fik vi. jeg job som øh, køkkenchef på MS Amerika, som var en øh, restaurant ude på Damfagvej, øhm. og det var sådan et sjovt spøjsrestaurant, som, som jeg overtog der, og... Øh, jeg startede som kok, og så sagde køkkenchefen op, og så blev jeg så køkkenchef. Det var sådan, man... Jens Gudmund. Ja, han havde den sammen med Anders Hormann ja. dengang, og så en, der hed Mikkel Karstad, var køkkenchef. Og Stig Jensen var så souschef øh, derude. Og så stoppede Mikkel Karstad og Stig lidt samtidig, og så var det sådan, sådan bliver man jo tit køkkenchef i den her branche ja. her. Du står lige det rigtige sted, sådan... Øh, her er jeg. Ja. Øh, så er du køkkenchef, og så får man så lige øh, den titel på fra den ene dag til den anden. Og så lykkedes det mig faktisk igennem sådan ret relativt sådan hårdt arbejde at få, synes jeg selv, vende den restaurant om til at blive sådan lidt mere tilgængelig på aften øh, aftenene og, og lave og lidt mere. Hvorfor er den ikke tilgængelig under jeg tror, Karstad havde en rigtig god tid derude og fik rigtig gode anmeldelser, men det var som om, at det her... Øh, det, var, det var en et-minus-restaurant, et øh, hvor det var så en menu, der kørte, og som det, man skulle. Og det synes jeg ligesom, at beliggenheden... Det jeg synes jeg ligesom, at det var for... Øh, jeg synes ikke, det var den rigtige beliggenhed til at have sådan et menys restaurant dengang. Øh, fordi de, at for de gæsterne de simpelthen var nedadgående på et tidspunkt, og der var ikke nok gæster. Og hvis man skulle vende det her, og så havde vi en klassisk frokost med fiskefrikadeller og hønsesalat. Hvordan spiller, det lyder meget Anders Hormansk. Ja, ja, men hvordan spiller det sammen med, med en, en restaurant med en menu med, ja. med, med, noget tørret bulgur og sådan noget? Altså, hvordan, hvordan spiller det sammen med, og, lidt yoghurt og nogle agurker. Og ja, ja, sådan noget. Af ja, ja, men det var jo også det dejlige køkken, men jeg tænkte, vi bliver simpelthen nødt til at, at, at lukke for den her et menus. Det var mit eget initiativ til Anders og Jens og vi Vi skal have en alcarte restaurant her med oksemørbra og pomfrit. er ikke pomfrit, der havde vi ikke dengang, men oksemørbra, muslinger og, og og, og, og vi skal have en bistro nede på kajen. Det, det, kan ikke være anderledes. Og så skal man jo lige huske, at dengang... Altså, jeg kan huske, at jeg var jo køkkenchef på kanalen. Ja. Og den o, ja. Var jeg, vi vi tror, vi havde den personale... Mm. Mm -hmm fest engang derude. Ja. Det er jo så mange, det var jo i femmer. Det, ja, var, ja. det er lang ja. tid siden. Men altså, det var, og der, der var det jo en destination. Ja. Altså, der, var, der tog man jo ud på Amerikakaj, ikke? Jo. Nu er det jo ind midt i byen, ikke? Jo, fuldstændig, <laughs> det fuldstændig. Det, det er jo en helt anden destination. Det var, var helt øget derude. Altså, man kunne stå sådan en aften derude og bare høre, du ved, sådan, huh, vinden i sejl og sådan Men det, det var, var, før ja, husene blev bygget op. Ja, ja, af, op det var i gang, vi blev bygget dengang ja. husene. Og så øh, havde de også øh, dining room. Øh, på det tidspunkt. Og så... Øh, om på SAS, SAS... hotellet der, var Grønbæk med. var køkkenchef, han var køkkenchef, og lige pludselig stod de uden køkkenchef derop Og så spurgte de, om, om, jeg ville det også. Så jeg kørte faktisk i to år med sådan en del køkkenchefstilling på MS Amerika og Dining Room samtidig, hvor jeg, hvor jeg lavede ligesom menuer og, og arbejdet med de to restauranter ja. der samtidig. Men meget altså, øh, organisatorisk administrativt og ikke så meget hands-on? i køkkenet, men det var meget med at organisere de her retter her. og, og, og lærte, Der lærte jeg en meget ung aldersskud. Jeg kan godt lide, at det, man har aftalt, og sådan man gør, så var det på så. også. Ja. Altså, man, kan ikke, man kan ikke bare lave om på aftalen ved det hele. Så jeg lærte rigtig meget at opbygge de her systemer i køkken, der gør, at jeg kan sådan vedligeholde og kontrollere øh, retter, øh, også på afstand. Øh, så det, det lærte jeg rigtig meget med de to restauranter der og kørte nogle sindssygt sjove selskaber for dem. Jeg havde en rigtig god tid, hvor jeg fik, der var faktisk, jeg fik faktisk ret meget frirum til egentlig at, at gøre, hvad jeg havde lyst til egentlig. Og jeg havde små børn på det tidspunkt? Ingen børn. Ingen børn? Ingen børn. Så der var ikke... Øh, det var dem, der redder os og begrænser os, men de redder os også i den grad, øh, ja. de små børn jo. Øhm, og så stod jeg en dag op på dining Room og kiggede sådan ud af den her hotelrestaurant her med casino nede under, og turister, der kom op, og man ville jo gerne ligesom... Jeg havde også en drøm om dengang at blive en del af sådan de der, blive indkaldt til årets ret, og være en del af den her lidt sådan, ligesom dig Thomas, en ja. <laughs> etableret sådan store køkkenchef-scene. Det havde jeg også et, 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 et en hirn efter at blive, fordi jeg var jo en og ville gerne ligesom det også. Jeg var jo sulten. Men så kunne jeg bare mærke, at der var et eller andet inde i mig, som sådan var uforløseligt jeg, jeg følte mig også meget ensom i det. Jeg var ikke, jeg ikke med særlig mange kokke, og det var sådan meget som sådan, Lidt sådan, jeg var lidt ensom i det sådan, at være... Men du sås med Morten og... Jeg ja, sås med Morten, og han var, han også var selv sådan lidt så spredbasse kok på den der måde der, og han havde heller ikke socialiseret sig heller ikke særlig meget med... Og var med og jeg at se til os. også rigeligt at se, også, øh, også med... rigeligt at se at han var udlært fra Jaora, og øh, havde lige dengang, hvis åbnet den første farm ude på Saxogade, og jeg stod og tænkte op på dining room dag, jeg, jeg kan simpelthen ikke bare blive ved med at lave, lave jeg var øh, 26, jeg kan ikke lave mad til mennesker på 60 hver dag. Altså, øh, min, mine venner kan ikke komme forbi, jeg lever den parallel der er det her, og så er der min, mit ungdomsliv med kæreste og venner, som laver alt muligt andet. Øh, hvordan kombinerer jeg det her? Jeg var ikke særlig lykkelig faktisk i kombinationen. Så jeg besluttede mig faktisk øh, for at lave det er en restaurant, som fagnet at alle kunne kigge forbi. Altså, jeg havde lyst til et sted, hvor jeg kunne drikke øl og vin og spise med mine venner. At det ikke var noget med, at de ikke kunne komme ind og sidde på det bord. Og så var det jo sikkert også på Kong Hans. Dine venner, som ikke var i branchen, kunne ikke bare lige komme ind lørdag aften kl. 8 lige få en bajer, vel? Jo, så der er en jo, bar, jo, lige, jo, når man kommer jo, det, ind. Jo, det men kunne de faktisk. Kunne man godt det dengang? Ja, som, fordi det var jo den eneste mulighed, jeg havde for at se mine venner. Ja. Yeah. Så, så mine venner, hvis de ville se mig, nogle gange havde jeg jo tid til at sætte mig op til dem, yeah. og rigtig mange gange havde jeg ikke. <laughs> Nej, det var det. Så jeg yeah. havde jo rigtig mange venner, som man, øh, så sad vi i barn og så, jamen, så nogen yeah, yeah. fik en øl, og nogen fik noget vin, yeah, og nogen retter mad, og, yeah. og så gik man lige op og snakkede, og så gik man ned og kørte den. Altså, det, det, det gjorde vi meget, men det var jo fordi, jeg var, altså, jeg var på arbejde yeah. i mange år, jo, seks dage om ugen øh, dernede, ikke? altså. Så, så det var der, hvis man hvis jeg ligesom skulle se nogen, så måtte de komme derned. Ja. Yeah. Det var sgu egentlig meget hyggeligt, synes jeg. Ja, ja. Men jeg tror, at måske var der stod op på Dining Room, der er helt op på 21 <tryk> ja, ja. 20. etage, og kom aldrig nogen forbi. Altså nej, aldrig. Nej. Det var virkelig kedeligt til sidst. Så, øh, og så havde jeg en god vinterflyttet til New York, og så begyndte jeg at besøge ham rigtig meget, og få sådan en frihedsfølelse i, wow, hvordan, hvordan spiser folk derovre? Der er jo ikke, dengang var der jo, jeg tror ikke, vi kan tælle, hvis vi spoler tilbage til år 2000, hvor, altså der var måske 10 restauranter, vi to ville gå ud og spise på i København. I dag er der måske 50 af dem, vi ikke kan huske. <laughs> øh, som I egentlig gerne vil besøge. Ja. Øhm, så tog tog til New York, og så opdagede den måde, de spiste på derude, var en helt anderledes spisekultur, at de spiste sådan ude til frokost og til aften, og det var en meget mere sådan, det var en broskultur frem for en, altså det var stadigvæk højt Det var men, kun pastiche. Ja, det var mere sådan en, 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 en kultur, man brugte en restaurant ja. til et møderum, og det er jo klart de her byer her, som er sådan nogle gange også, hvor lejligheder er så små, og man ikke har så mange køkkener og kultur, når man går ud og spiser den fascinerede mig sindssygt meget til at lave det her, et, et mødested i byen, altså et, en brugsrestaurant med et gastronomisk øh, håndelag bag, men, men lave en restaurant, hvor man ligesom kunne mødes omkring. Og derudover kom Pastis øh, som restaurant, den her måde op at, at, at mødes på om god mad og god vin. Øh, Så Pastis kom efter The Dining Room? Uh, den kom efter uh, The Dining Room, da jeg var færdig med det. Der kom Pastis øh, ud fra den tanke om, at jeg vil simpelthen lave noget down to earth. Og, og, det er der faktisk ikke mange, der ved, men Pastis havde faktisk bøft banæs på for Rasmus Aarbeck. ja, nå, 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 nå. men nogle gange er det også fedt at være en ukronet banæskong. og <laughs> være banæskong, det ved ikke, var, det var også noget at have på sig, ikke? Så jeg benytte den ukronede banæskong, tror jeg. Men kong Hans havde jo tårnet du banæs på, før Pastis havde. Så det var faktisk der opfundet det? Nej, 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 men nej, nej, det er det, bestemt ikke. Altså, det kunne i man, hvert fald mere folkeligt, at man havde, at man havde bøft banæs dengang ja. på, på kortet og på pomfritter, og det var faktisk mit første sådan, egentlig sådan rigtige sådan arbejde, hvor det gik meget teknisk til værks. Der havde jeg jo bøtter nede på pastis med datomærkninger, med kartoffelsorter, og det var et helt laboratorie de første 14 dage, for at få de her pomfritter til at fungere. Øhm, der var ingen, der lavede hjemmelade pomfritter dengang i byen. Det var ikke noget, pomfrit var ikke, var sådan, det var sådan lidt caféagtigt, og sådan lidt øh, ikke særlig fint sådan. Nej, det er rigtigt. Ja. Vi, lavede det jo, vi lavede det lidt til nogle østers Der var sådan en hvor vi brugte, lavede sådan nogle helt fine øh, ja, pommes Nogle nærmest. fine pommes frites. Altså, ja, dyppet øh, ned i. Men det er Men, ellers, altså, men nej, vi lavede nej. jo det der. Så, ja, ja. Så, så det var jo lidt det der, hvordan skaber det her folkekøkken? Og der var hele min, min viden fra Kroos, og hele min viden ud fra sæson og min baggrund mm. på MSMA, jeg kaldte der gjorde, jeg bare jo følt mig rustet til at, at gå ud og arbejde med, altså... Lysten til at være selvstændig det er jo altid en anden... Jeg tror, alle kokke inderst inde har en lyst til at være herre i eget hus. Ja. Det er så naturligt naturlig drive, vi os selv har lov til at lave den restaurant, man gerne vil. Men det er meget imponerende, at du allerede, mens du er elev, står og tænker, hvorfor kommer ham den der nye køkkenchef ind og skal ødelægge en smuk klassisk ting. Ja, som det den synes er. jeg virkelig, at det blev... Øh... Fordi alle kokkelever, ja. de fleste kokkelever, enten så gider det, så er de fuldstændig ligeglade. Ja. Ellers tænker jeg, nu skal jeg sætte med at hvordan man skal lave det her. Ja. Altså, og så gør du så igen og venlig, og, og lad mig bare sidde på det tidspunkt, du åbner, det var i 2000 Vi åbner et pastis i 2006. Sikkert, hvis jeg fem, men 2006. Ja. Lad os bare sige, der var, der var god gas på dengang. Der var god gas på med innovation, ikke? Altså, Noma og alt det der, eller ikke? Altså, alt kørte jo. køkken, ikke? Og ja. så alligevel at sige, men jeg vil gerne... Jeg, jeg, træder sgu lige fire skridt tilbage. Ja. Det er da ret øh, fremsynet i virkeligheden. Det var ret fremsynet, og, og, øh, og, jeg kan også huske, at der var mange, der ikke forstod det. Ja. Øh, jeg kan huske, der kom en, en meget uh, kendt stor kok ned i baren og sad, og så kiggede han på mig og sagde til ham, Mikkel, hvordan kan du sætte dig selv ned og lave mad på det her niveau? Jeg kan tydeligt huske situationen, og jeg blev sgu sådan lidt, sådan lidt irriteret over kommentaren, for jeg synes jo ikke, det var at sætte mig ned på et niveau. Jeg synes, det faktisk var egentlig at lave mad på et niveau, ja. øh, hvor at, at det var lidt mere tilgængeligt, det jeg lavede. Pastis bruger de samme spars som på Kong Hans, vi bruger de samme duer, vi bruger helt de samme varer. Det er ikke fordi, at, at man har sådan... Altså, den eneste restaurant, som sådan går lidt ud over grænserne, det er Noma, fordi de har et, en anden måde at et andet sprog. et andet sprog og nogle andre varer håndtere og en anden lever leverance øh, tråd til dem. Men alle restauranter i København, det har jo de samme leverandørkilder. Vi har jo ikke andre, der leverer. Vi, vi, vi altså, der er jo ikke andre Ej, måder for at få varerne på. Ja. ja. der er nogle små leverandører nogle gange, nogle svampemænd, der kommer ind, men, men det er jo de samme vildsteder, det er jo samme franske varer, vi får hjem, det er de samme som ja. Søren Vio-varer, vi får ind ad døren det er jo det samme bare vi har. Vi, vi, vi orkestrerer det bare anderledes. Ja, øhm, fortolker det meget anderledes. Ja, og, og der var jeg meget... Øhm, der kan jeg bare huske, det var sådan et det var sådan lidt øv der. Men så viste det sig at være en god, godt projekt. Og det var også et spædt projekt. Det var, jeg var stadig usikker på, om det var det rigtige, jeg lavede. Ikke? Så, øhm, og ja. nu, næsten 20 år senere... Ja, så står den der stadigvæk. Ja, ja fuldstændig. Det er nu spiller hun snart 18 år. Eller hun, ja. eller han, eller den, eller... Henne. 18 år, ja. Så det er sådan lidt... Øhm, du bliver den myndig her, den 6. i 6. i 6. Det bliver sjovt, at man også bliver autonom ja. <laughs> og begynder at gå sin egen vej. Ja. Det sker jo, det har jo altid der også. Der har været mange perioder på Pastis, vil jeg sige. Jeg synes virkelig, at den er, det er en dejlig, dejlig sted. Jeg elsker at komme der hver morgen. Jeg på at tænkt, hvilket privilegie det er, når man tænker på, hvor mange mennesker, der hader at møde på deres arbejde. Ikke? Ja, altså... Jeg elsker det. Jeg synes aldrig, jeg arbejder. Men det var fedt, vi var jo til Bo's øh, fødselsdag, hvor du havde lagt lokaler til. Og tusind tak for madbo, Det var en dejlig aften. Men det var, det var faktisk... Jeg er jo ikke kommet ret meget på pastis. Nej. Og, og som jeg plejer at sige, altså, og det er jo netop fordi, at der sker så meget nyt, så jeg, jeg, jeg har ikke så meget brug for at komme tilbage. Jeg, jeg, jamen, det er ikke, der, jeg har ikke mange klassiske restauranter jeg kommer på. Jeg, jeg kan godt lide, at der sker noget nyt. Ja. Øhm, så, så når folk spørger, Nå, hvorfor gør du ikke jamen, det? Det er jo netop fordi, at det er så statisk og så sikkert mm. som det er. Jeg har jo aldrig fået noget der ikke var perfekt nej, på pastis. Nej. Men, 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 det er meget det samme. Så det sjove var til Bogens fødselsdag, der, der, var jo, at altså, der, fik vi jo, der fik vi jo hele menukortet. Fuldstændig. Og der har vi bare <laughs> øh, lavet det ekstravagante det hele med ekstra, ekstra fart på, ikke? Jo, øh, men der var jo ikke lavet om på noget. Nej, så jeg det var husker, også meningen altså. at bog, Det er fint at bo og samme, samtale. Pastis laver det mad, som det gør. Vi kan selvfølgelig sådan bytte rundt på nogle ting, men men øh, hvis man er hos os, så laver vi det mad, som vi gør. Jamen, det var meget, meget tydeligt den aften. Ja. Det, var, det, var, det var Bo's hensigt. Det var ja. at, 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 glæde hans gæster med noget, han selv glæder sig over. For jeg, som jeg lige hørte, så har Bo været en relativt trofast ja, ven. Vi er rigtig, gæster, rigtig gode venner, Ja, han kommer tit på pastis, så jeg kommer tit hos ham. Og det er jo bare det var dejligt, at vi ligesom som kokke besøger hinanden. Altså, jeg er rigtig, rigtig, altså, Bo er en af de mennesker, som egentlig... Det er egentlig ham, der sådan har på et tidspunkt sådan hed mig lidt ind, og fået mig lidt til at justere lidt med andre kokke. Jeg sådan holdt lidt på, sådan på mine venner, som ikke har været kokke, og måske sat meget, meget sådan ære i før i tiden for mig selv, i jeg, jeg har også et liv uden for branchen. Ja. Og måske brugt rigtig meget tid på det liv uden for branchen, hvor jeg kunne godt have valgt måske en anden vej dengang, og brugt meget tid. I, hvad det, tid ind i branchen. Men Bo var sådan her, der sådan, hey Mikkel, skal du ikke med til Paris en dag? Jeg kendte ham ikke så godt. Og, øh, så, jo, jo, selvfølgelig, du ved. Vil du have mig med til Paris? Jo, og så var vi dernede og, og havde en skøn tur dernede. Og havde de, det var første gang, nogen havde taget mig til Paris, hvor jeg ikke sådan havde gået bistrovejen. Han tog mig den anden vej. Ikke? Ja, ja. Og det var helt vildt at opleve de ting, jeg kun havde hørt. Mindste, kollega. Min kollega. Ja, ja. Jeg havde kun hørt, <laughs> præcis. Jeg havde kun hørt de her restauranter her og møder... Øh, eller en Passar spiser på APS, hvor jeg bare sådan helt det den, altså du får kuldegysninger. Det er stadigvæk mit, mit bedste måltid sammen. Det er jo mit ønskemåltid, det at sidde til frokost med Bo hos Passar. Du, du, får ikke bedre, synes jeg, gastronomisk oplevelse på alle måder. Der er jo klassisk havn, men der er helt et lille mænd i det. Og så har... Og der, der, der var, så, skulle det være med Bo, vil jeg sige. Der kan også være nogle smutter. Dem har jeg også prøvet. Oh, jeg kunne være der en gang, og jeg tænker bare, altså, skulle jeg betale penge? Det var faktisk, vi lavede en bog om alle... Ja, var Europa, det til aften, der... eller hvad? Det var til frokost også. Okay. Men hold kæft, jeg tænker, altså, skulle jeg, skal, skal jeg betale for det? Vi fik det faktisk, og det vidste vi ikke, men altså... Nej, nej. Så da jeg stod ude på gaden med min computer, og, jeg, og det hele ja. var der, og jeg tænkte, okay, ja. Ja. Øh, ja. der kommer ikke så... nogen retten efter. Ja, monsieur, monsieur, monsieur. Ja. <laughs> Nej, men, men jeg har også haft sådan en der. Men så havde jeg så en, hvor jeg så øh, var i Paris sammen med Bo for et stykke tid siden. Jeg tror, ja, sammen med Jacob Milke. Og der tog vi den også. Og Bo har jo bare en eller anden evne til, når man er ude og spise med ham de her steder her. Han får bare lige åbnet den anden dør også. Og det gjorde han der. Ja, det er for så vildt. At du ved og ved og ved med... Men var du med på... Fordi jeg både hørt Jacob og Bo snakke om, at de også har været der, hvor... hvor jeg var der en gang udenbo uh, i en anden konstellation, og der synes jeg, der var jeg simpelthen så flov over det. Altså, det var så, ja. så pinligt, at man kunne... Altså, det blev så sat ned i kælderen ved toilettet. Altså, oh, okay. der var du bare ikke sidde der. <laughs> det er simpelthen det... Så jeg synes der var jeg bare... Altså, men, men, og, og men det sted, der er så dyrt, kan, kan de lave svipser? Altså, det, det, det er jo det, man Åbenbart jo, åbenbart Altså, i Frankrig kan man det, ved det ikke. Åbenbart kan det jo godt. Om, altså, jeg kan huske, jeg fik sådan noget, du ved. Altså, du kender dem garanteret, hans altså, løgkompot. Ja, ja. Jeg, det der, ja. Og man kigger lige ekstra gang i kortet. Altså, det, ja. det er 600 kroner, det her. Og man kigger lige rundt og tænker, <laughs> ja. altså, bløde løg med parmesan også. Altså, og det er jo ikke Koster den 600? Det, det tror jeg, den gjorde dengang. Der var ja, også det, en med var, nogle jeg. forårsløg med noget et eller andet lime skal på, ikke, hvor man tænker, ja. det er simpelthen men Bo har en god, han, han, han briefer ham lidt på forhånd, så siger han, vi vil gerne have noget helt i dag. En helt dyr. En helt fisk, en helt krabbe. Det vil vi gerne bede om i dag. Så han, han, han forbestiller også lidt, hvor de måske sådan ligesom lige vågnede op sådan nogle steder, og så fik jeg fik en krabbe, der var altså, der var nærmest 30, 40 cm over skjoldet, det havde, de havde lavet et eller andet med Og det er jo sådan en oplevelse, der gør måske, at den løgkompot fader sig ind og bliver en del af noget større på en eller anden person. Men det er da imponerende, du så, at du, du ikke tager en Jamen, det ved jeg ikke. Altså, der er jo selvfølgelig forskel på at glæde sig over at spise på en restaurant, eller blive inspireret, motiveret, skubbe lidt i en retning. Altså. Så du har ikke haft lyst til, når du spiser på, Ej, den der løgkompot, den tager vi sgu på, når vi kommer hjem på... nej, -stis. men jeg synes, at jeg er blevet inspireret af den måde, som, som Passar arbejder med hans grøntsager, hans udtryk, og hans blanding, altså, hvem, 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 altså man kan godt sige, at det er meget klassisk køkken, men samtidig så er en af de mest dumme og geniale retter, jeg har fået dernede, det var også en, en kamusling med porre og kiwi og, noget, noget sådan en, en fiskefymiskum på kiwi, helt ærligt kiwi, altså Bo, han kan også, ja. han bruger også kiwi. kiwi. Men det er, det er, virkelig svært, den kiwi, ikke? Altså, ja. jeg har brugt nogle gange i sommerhuset, og lavet mexikansk mad, og i stedet for tomatilla, så ja. jeg har jeg brugt den som en base i en chilisauce med koriander og løg, men det er stadig kiwi, <laughs> Det er sådan lidt, altså, det er sådan lidt madpragt for mig, men, men lykkedes, øhm, den lykkede Allans <laughs> Passar også med at bruge kiwi i hans kammer, ret. Øhm, men mødet med Paris, der var bare sådan helt vildt, så der, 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 tog Bo mig lidt med i den kokkeverden, og, og har mødt rigtig mange øh, dejlige bekendtskaber gennem Bo. Og, øhm, og ja, han er sgu sådan en, han er en god ja, kokkeambassadør, faktisk. Han er, er han, til virkelig, at rumme og fagne og komme ud ja, rundt. Ja, har holdt nogle sindssygt dejlige middage, hvor han har holdt, lavet nogle random invitationer af folk, der ikke kender hinanden, og han har været god til at sætte folk sammen på kryds og tværs, og jeg skulle rigtig sådan stolt og glad for at være ud af den her tid som kokke. Øh, nu er jeg så 47. Men den her generation, synes jeg sådan er, at det de her ældre og Jeg synes virkelig vi har sådan et godt samarbejde og en virkelig god respekt og tone over for hinanden, altså indbyder som vi kender hinanden eller ej, så er det som om at vi har sådan et godt sådan et, et sammenhold. Øh, Jamen, vi talte også så... inden vi mødtes ja lige, vi kender jo ikke den anden så godt, men alligevel, så kender vi hinanden af bagveje rigtig godt. Vi har jo mange af de, de bedste venner i branchen, som som er ens og altså, fælles. Ja, ja, ja og, og det hele hænger sammen på sådan en rar måde. Jeg synes, at sgu folk de passer rigtig godt på hinanden, sådan og, og, og deler mange sådan ting sammen. Fordi du lytter med her, har Workfeed et helt særligt tilbud til netop dig. Smut ind på www.workfeed.io-kok. Opret en gratis prøveperiode til din virksomhed, så får du mulighed for at få Workfeeds komplette Pro Plus pakke til blot 24 kroner per medarbejder per måned. Du sparer således 11 kroner per medarbejder hver eneste måned. Denne pris gælder så længe du er kunde hos Workfeed. Og husk, der er ingen binding, oprettelsesgebyr eller lignende, så det er helt risikofrit at give det et forsøg. Og det var workfeed.io-kok, og det var K-U-K. Christian fra Workfeed har lovet at hjælpe alle, der opretter sig godt i gang med systemet, så giv det nu et skud. Jeg tror du ikke også, det er også det, der er med til at gøre, at der, fordi er, altså, København er jo helt speciel øh, i forhold til den måde, man, man er kollega på i København, ja. i forhold til når høre hører andre, andre lande, ikke? Altså, hvor man, hvis man går og spiser hos naboen, så bliver man sammen bare fyret. Ikke? Altså, jo. Fordi så er du illoyal, ja. hvor man tænker, What the altså, hvad fanden er det for en måde? Og, ja. og jeg vil sige, post-corona, eller faktisk ikke post, men under corona, der fandt jeg jo rigtig meget sammen med de gamle, altså blandt andet rigtig meget at Bo, og, ja. og jamen, også René og Mikkel, og, ja. altså hvor man lige så pludselig havde, fordi der var jo ikke nogen, der skulle på arbejde. Altså, så man havde tid til at sætte sig ned, ja. og bare være sammen, i stedet for at skulle være kon konkurrenter, som man var i gamle dage og sådan noget. Ikke? Altså, det... Ja, man havde lyst til at lave mad lige pudsigt, på ja. en ny måde. Jeg tror også, du spiste rigtig meget klassisk mad den periode, gjorde du ikke det? Fik, jeg fik sådan en, du ved, slagterne de ringede jo, alle, alle prøvede ligesom at aktivere sig. Ja, ja. som begyndte jo at sådan, sådan helt sindssygt bare at købe et helt højræb. Så, God skære og gå og, og ej <laughs> altså sådan, fordi man man var jo sådan så understimuleret rent gastronomisk man ja. man ville jo gerne altså man jo fik jo skideball nede i supermarkedet hvis man mærkede på en på en citron der fik jeg jeg stod og mærkede jo lidt på tingene sådan så får man sådan sådan sur fisk. Der står rører ved grøntsagerne? Hvad, hvad tænker du der på, ikke? Sådan ja. under covid og jeg havde sådan ekstra lyst til at spise i den periode der, sådan øh, og Godt drikke. Jeg er også stresset lidt. <laughs> den har været år. Oh, altså, man er jo faktisk, det, ja. Jeg er jo først landet nu her igen. Og altså, er du det, det? Ja. Altså, det sidste, det sidste halv til kvart år, ja, der er der sådan, men hold kæft, det gik jeg måske. Altså, vi holdt jo, vi Vi har jo så igen den der ja. Ø, der, ikke? Altså, jo. hold kæft, vi holdt mange fester. Ja, men man havde jo brug og for... Og og... Ja, for det var skønt. Ja. Da lukkede døre. Ja. <laughs> det var skønt, jo, men jeg kan huske ligesom, at, at da covid kommer, og restauranten lukker ned, der har vi en masse sådan, der er ligesom... Det er jo de her kølebokse, der er fyldt med, med råvarer. De skal jo ligesom spises. Så det er sådan, det sker jo fra skridt til skridt, at man ligesom til sidst, så kunne vi ikke spise mere mad. Vi kunne ikke spise flere bøffer. Vi kunne ikke spise flere østers. Man var jo træt af, altså, man havde spist sig selv og drukket sig selv helt ihjel de første 14 dage. Og du var, usikkerheden. Var du ikke op også med Bo, hvor han havde det der, hvor han var strandet med østers og gavier og... Jo, jo. Han, jeg tror, han holdt to meter Ja, han havde, havde to den middager deroppe, første... der var helt engendariske, ja. Øh, uh, den der dumme chokoladecreme, man lavede. Jeg drømmer stadigvæk om den. Var det med kaviar? Eller? Nej. Nej, det var bare sådan en chokolade, men det der, om det var... Øh, jeg kan simpelthen den der nye chokolade jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg tror, det var den der Red Mayan. Ah, øh, det kan jeg ikke huske, faktisk. Og så bare med hasselnødder. Jeg var Again, sikkert fuld. Irriterende. det, ja, det var der formentlig. Ja. Nå. Men så med, med hensyn til, øh, hvis vi skal, skal vi vende tilbage så ja, det, hedder. til... Ja, det okay, jeg, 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 holder lige, jeg holder lige sådan lidt tonen her Nej, i Ja, det tror jeg, i kæft, jeg kommer ud <laughs> af mange tangenter i dag. Det hvad hedder det? det? Oh, men så jeg jo sådan... Jeg havde det der fiskerestaurant var jo stadigvæk i mig, der jeg åbnet, åbnet sammen pastis sammen med hedder Henrik, som havde øh, en café nede i Lederstræde. Og en eller anden evne, så vores... Laszlo. Hvad for noget? Laslo. Café Laszlo, ja. Og vores ligesom, som sammensmeltning af, at det her med øh, at lave det her folkelige sted, var jo helt perfekt. Øh, jeg kom fra kokkebaggrunden. Øh, Henrik, han var også udlært kok, og men havde ekstremt meget forstand på vin, og det at drive en forretning dengang, det var også noget lidt farligt for mig, at drive sådan at bare gøre. Så på en eller anden måde, så evnede vi fuldstændig flot markerskaber at få den her pastis op og køre med den her lidt, lidt øh, sådan præcise øh, service, men også lidt mere lidt relaxed service, man mødte på de fine restauranter. Man havde ikke skjorte på sig, man havde man t-shirts på. Og det var sådan lidt café mødte hinanden? Aktivt. På kokkeskolen. Henrik gik altså, i lærer Ja, fra kokkeskolen okay. af. Og, øh, og, selvom han væsentligt ældre end jeg var, så fik vi, fandt vi bare sådan god... Vi var ikke ligeglade. Vi havde en holdning til, hvad vi gerne ville lave. Og sådan for at koge den historie sådan lidt ind, så, så lavede vi hurtigt et sammen, for jeg ville have en fiskrestaurant, så ville lave pastis med fisk, så det blev jo også en fiskesucces. Vi lavede kantiner sammen i Borgergade, som var en... Det er sjovt, det er, jeg har spist mange gange på kantiner. Ja, altså rigtig mange ja, gange på kantiner. Ja, ja. Og jeg har spist en del gange på Ja. Ikke så meget efter, at du ikke er en del af det mere, men... Men, Nå, men, jeg men havde, det er jo sjovt, at jeg spiser de steder, men ikke så meget på pastis. Ja, men du skal jo komme tilbage til mig. Ja, det er det. Ja. Jeg skal må hjem jeg og... og og væk af klassikerne. Ja. Og ja. så åbnede vi Cantina i... Ja, det er også ikke engang mange år. Jeg tror, den er 8 år gammel nu. 6-7 år gammel nu. Og det var, det var bare sådan, jeg havde sådan... Jeg var bare sulten for at prøve mig selv af lidt på en eller anden måde. Pastisse var også en restaurant, jeg ender lidt i, som et sted, hvor jeg har lavet det her klassiske menukort. Og jeg ja, har er lyst til også at udfolde mig gastronomisk på andre veje. Kan jeg lave en fiskerestaurant? Kan jeg lave en italiensk restaurant? Hvor, hvor, lang tid øh, efter du åbnede Pastis kom øh, fiskmarkedet? Den kom øh, seks år efter. Den kom så i 12. Man kunne måske jeg. også godt forestille sig, at det var sådan lidt et sted, du måske trængte til lidt noget... Jeg trængte til et forandring. Ja, ja. Nu, nu, havde jeg ligesom arbejdet med bøffer, banæs og sådan ting. Så tingene i system? Ja, jeg havde sat tingene i system faktisk. Jeg er ekspert i at sætte tingene så meget i system, at jeg faktisk selv bliver lidt uundværlig i det. Ja, Eller, det, hvad det ja, de kan godt mig. Ja, det er godt uundværer mig. Jeg ser alting, og så lige pludselig så ender jeg hjemme på, jeg kalder det for den brune, den er ikke brun, men så ender jeg i den brune sofa, lige når jeg sidder i den sofa der, det er ret rart at ligge der det første stykke tid. Men jeg synes, jeg bliver ineffektiv og lad. Alt er systemiseret omkring mig. Jeg har alle systemer for alting. Og så skal jeg ud på, på rigtig på glat is igen. Og, øhm, og det er derfor, jeg laver, har lavet flere restauranter hele tiden, tror jeg. Det er for at prøve, kan du lige en gang til? Har du den stadigvæk? Har du stadigvæk the touch? For... Men er det, er det, er det, er det, er det dit, dit, altså dit, er det dig selv, der klapper dig på skulderen, når du beviser, at du kan? Eller har du også, som jeg, som jeg hører rigtig mange andre, eller mærker, fornemmer rigtig mange andre kokker, har mm. den der, altså man har brug for anerkendelse på en eller anden måde? Selvfølgelig har vi det. Altså, vi har jo brug for anerkendelse. Men hvorfor er det så udtalt? Det er jo, er det, det jeg også, tror, sigt, det er meget børn, talt. Eller, fanden, altså, der der? er jo, altså, kokken har jo, som jeg ser det, sin restaurant som sin scene at stå på. Det er der, hvor man ligesom har sit publikum, der kommer, der er fuldt hus hver aften. Uh, ah, kokken er tilfredsstillet i, at nogen ser mig. At nogen ser mig, og mange kokke ønsker jo også at lave tv. Hvorfor laver man tv som kok? Det er måske også for at blive set lidt. Øh, hvorfor man ellers tv? Du har også lavet meget tv. Hvorfor, ja. hvorfor, hvorfor, lavede du tv, kan man sige? Money, hvorfor? Money, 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 yeah. <laughs> Ja, jeg får faktisk, altså, godmorgen Danmark, det er dejligt ubetalt, det laver jeg, men, men samtidig synes jeg også, at det er lækkert. Synes, det er lækkert at sige ja til mange ting. Man, man, man møder mange spændende mennesker og, og får en stor berøringsflade, men det er da også for at se, sådan, nu så står man der og laver mad. Jeg bliver da også glad for, at folk siger, hey, fedt, fed ret, du lavede dag. Godmorgen, ja, bare tak for det. Og sådan. Altså, det er jo ligesom den anerkendelse. Vi jo, som kok er vi jo egentlig, jeg tror, rigtig mange kokker har det, vi vil rigtig bare gerne glæde rigtig mange mennesker. Vores, vores, grund, vores sådan grundelement, det er jo glæde at ja. lave god mad og skabe stemning og skabe minder. Det er jo ret empatisk at være en, en, en rar kok, jo. Ja, det er det. Man kan bare gerne skabe nogle gode middag og nogle gode oplevelser for folk. Øhm, ja, ja Hvor det er der. ja det, men det er jo egentlig altså, det er jo sådan en, en et, et, grundlæggende vilkår. Ikke? Altså, det er jo det, man ligesom gør det ud fra. Ikke? Altså, så kan der være mange andre ting indover over os, men det er bare lidt sjovt, den der med, at... Øh, jeg sad bare lige og tænkte på, at jeg er skilsmissebarn, du er skilsmissebarn, er der noget med, du ved, så må man gerne lige have en, ens far anerkendte en, at man var, du ved, alt det der, om der det er sådan noget. Være, det kan godt være, det jeg har han været jo for eksempel ikke, som også er meget opmærksomhedssøgende, kan man sige. Han, han er jo ikke et skilsmissebarn. Nej, overhovedet det er meget ikke. Stort. Det kan godt være, altså, jeg har jo altid haft sådan en iver i at vise, at jeg kunne noget. Altså, jeg skulle sagt med nok vise, at jeg bare var mere end, end, end altså, end det, jeg var dengang. Jeg havde altså sådan en, en total... Nej, ikke mere end det, du var, Nej, men... Nej, men, jeg tænkte, at, jeg skulle formulere det. Jeg, var, jeg har altid været glad bevis, for den, ja, ja, at jeg er. Jeg er kunne det, du kunne. Jeg har simpelthen haft brug for at bevise, at jeg kunne løfte den højere op for mig selv. Ja. Mere over for mig selv, end for over for min omgivelser, egentlig. Jeg har haft bevis for, at jeg skal sæt med nok... Jeg skal skulle lige... Jeg skal prøve det her. Se, jeg ret tryghedssøgende. Jeg er ekstremt tryghedssøgende. Jeg har det helt klart bedst i trygge rammer. Altså, at tingene er trygge omkring mig. Jeg arbejder ikke specielt godt i utrygge rammer. Men når tingene bliver for trygge, så gør jeg noget fuldstændig sindssygt og, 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 og kaster mig ud på en, åben hav. Men to restauranter. Ja, og, og, også under covid gik det op for mig, at jeg havde jo to, tre restauranter. Jeg havde pastis, fiskmarked, Cantina, partnerskab, flot økonomisk setup. Der var egentlig ikke nogen riser i lakken, når man så på det. Men på en eller anden måde i det hele, og måske var covid bare sådan nem en at sige, nu skal man lave en, en livsændring, jeg har også tabt mig lidt selv i den her stordrift af restauranter, og, og, og øh, sådan, jeg havde ikke nogen plads længere. Jeg havde ikke noget... Jeg havde faktisk mistet lidt lysten til at, at drive restaurant og lave mad. Jeg havde faktisk sådan... Jeg skulle, bare, jeg jeg skulle miste lidt lysten til det hele, der, da, da, da jeg får lov til at stoppe op og tænke mig om. Og, og hvad du render rundt. Jeg dallede lidt rundt med en kop kaffe på gaden hele tiden, og så gik jeg derhen og derhen, og så sagde jeg... Det var jo også fantastisk, at man kunne gå midt på, på Goddersgade. Det var meget convenient. Med, med, en kop kaffe, uden ja, at nogle biler. Ja, ja. <laughs> og så, så gik jeg, du ved, så gik jeg over på den ene restaurant og sagde, man, og gik over på fiskmarkedet, og sagde, jeg går på kantina, gik jeg over på cantina, så jeg går over på pastis, så jeg går over på kantina, gik jeg hjem. <laughs> så, du ved, ja. Fordi jeg sådan, jeg kede mig lidt. Jeg havde ikke sådan... Jeg, jeg, savnede lidt det der kollega-fællesskab. synes, jeg var gået lidt af det og kiggede lidt med sund ind igennem vinduerne på kokkene, der stod derinde og grinte og lavede mad og brændte og stik og brædte og tænkte... Du var ikke en del af det. Jeg var ikke en del af det mere. Jeg var sådan skubbet lidt ud i baggården med min, med min uh, kotardo og stod og kiggede igennem vinduet og, og havde bare lyst til et skifte i mit liv. Øhm. Og så kalder jeg så min partner Henrik til møde, og så siger jeg, men ved du hvad, jeg, jeg har faktisk fundet af, at jeg... jeg jeg synes, vi skal splitte det hele lidt op og lave noget andet. Og det var ikke, fordi der var nogen sådan sure miner på nogen måde. Jeg havde bare lyst til, jeg lyst til et skift for mig selv. Og der bliver jeg nødt til at få mig selv ud på usikker grund for at kunne skifte retning på en eller anden måde. Og jeg tror, det var super sundt for begge veje, at man... Der sker jo, jeg kan tit ske, der sker nogle gange, nogle partner der bryder op, så bliver de lige pludselig, så blomstrer begge forretninger op på en eller anden måde, i hver lejr. Og jeg, og jeg kunne få tale for mig selv af, jeg har bare lyst til at bare komme hjem på Bastis og bare give den ordentligt los i røven. Og bare få den banket helt op på den store klinge igen. Og jeg synes virkelig, at jeg har formået at lave et rigtig flot... Du kommer du aldrig derinde, ved jeg, men, men jeg synes virkelig, at jeg, jeg har ændret... Jeg kommer trods alt en gang, imellem, men det er ikke så tit. Det er Jamen, din bedre halvdel kommer tit. Hun kommer rigtig tit, ja. Ja, rigtig tit, ja. ja er... Men, men, hun øhm... er også mere konform, end jeg <laughs> Hun er ikke så glad for at være utryg. Og... Nej, nej, det er dejligt. Det er dejligt. Du har bare du ja. er fatning. Ja. er derfor, hun meget... er kæreste med dig. Måske. Der får, der får hun det måske rigeligt. <laughs> Hvad hedder det? Men, men, jeg havde virkelig brug for at komme tilbage på Bastis og bruge ikke så meget siden på lommeregneren hele tiden. Så egentlig så pakkede jeg bare lommeregneren væk, og så købte jeg bare alle de varer, jeg har lyst til. Store fede duer, store fede pikvarer. Alt skulle bare være volumjøst og lækkert. Og på den måde, genetablerede ligesom lysten og glæden i at træne på pastis. Min fisk kunne ikke blive store nok. Jeg skulle have ringet ud til fiske, jeg have den største, den største pik var eller Jeg skal have den, uanset pris. Jeg havde brug for, at vi tog det franske køkken tilbage på pastis og vendte os om og, og, startede på en frisk på en eller anden måde. Og det havde den så meget brug for, pastis. Og så ud af det, så fik jeg lyst til at lave en kogebog også, øh, og nedfælde pastises, ja. Pastis klassiker, ja. Jeg glæder mig til. Og ringede til Martin Kongstad, som øh, har også været on and off-gæst på Pastis, og han, han kom så ind og, og hang i baren en masse fredag og skrev en lille novelle omkring øh, Pastis og et portræt af mig, og fik et samarbejde der, og der skete... Ja, nogle... Det er meget sjovt. Ja. Det, det, super... det, er, jeg, den er? det er den der. Der er en lille novelle om, den hedder fredag nummer 707, han har regnet ud mange fredage, Pastis havde den fredag, han sidder på. Så han rundt en seriøud og skabte sådan et godt billede af, hvem er det, der spiser på Pastis. Og det var ret sådan fint øh, beskrevet. Og Peter Sommer, som jeg er stor fan af, øh, valgte at lægge sit, øh, lave en plade øh, release derinde. Og det havde heller aldrig sket, hvis aftenpartner de skulle konfereres med. Og altså bare, yes mand, lad os komme ind og holde. Øh, han tre koncerter inde på øh, Pastis, og en talk med Rom om aftenen. Og lige pludselig vendt pastisse om til at blive sådan et, et endnu et mødested. Der skete noget. Øh, sådan, det, vi kunne bare mere end bare bøf banæs. Der var noget mere mellem lagene. Øh, det var sindssygt sjovt. Og så lige pludselig, så fik jeg ligesom etableret mit ligesom, igen, fik ja, ja. jeg skabt min en masse. Selv. I, ja, jeg fik sådan genopfundet mig selv i det som kok, og så blev jeg skabe ja, en hel masse sådan nye systemer for mig selv. Og sad jeg der, og kigget på Pastis og tænkt, Nå, det er så det. Så jeg gik sådan to år, sådan, Nå, ja, hvad så? Altså, øh, er det det? Øh, og det er meget, og det er dejligt. Og så har Morten og jeg altid, øh, Kaltof, som har Osteria 16-restauranten, øh, altid har haft sådan en, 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 en fløjt med at lave en restaurant sammen. Men jeg havde det her store setup med partner og kontrakter og du ved, sådan meget corporate så var det ikke sådan, det man ikke, kan man ikke, hvis man har sådan, det er svært, hvis man har en par, der store restauranter, og være utryg og lave eller utro og lave noget andet. Så timingen var helt perfekt, for at vi tænkte, nu skulle vi sæk med at vise, at vi kunne lave noget sammen som kokke. Og det synes jeg, der var super interessant, fordi hvor mange, at jeg har faktisk ikke, jeg kan ikke nævne nogen steder, hvor to kokke faktisk er gået sammen og lave noget, uden den anden er med at blive sommelier. Er der, nogen, er der nogle projekter, hvor kokke faktisk har formået at kunne arbejde sammen med deres to ekstreme egoer og, og, lave en restaurant sammen? Ej, de fleste, der er den ene ligesom gået over da, der, er, der, er der mange dem. Der er der har taget stjernen, og en, der er blevet sommelier. Er det ikke sådan? hvordan, hvordan ligesom... Rasmus og Søren. Ja, og, men, på, på godt jo. Fordi ja. man, det, siger, det er ikke uproblematisk at være to kokke, som, som, som gerne vil lave mad sammen, men jeg synes, at den grad, det er berigende. Ja. Rigtig meget. Og så lavede vi så restaurant nede på Vesterbro, Torv. Jeg havde brug for at få lidt den der lille, frække restaurant ude på Vesterbro, fordi jeg har været bare sådan en city, og folk så mig bare som sådan en city-menneske. Jeg ser mig ikke selv som en, et city-menneske på nogen måde. Og du havde ligesom en radius på... Det var konvinien igen. Ja. <laughs> en en retvinklet trækant ja, ja. Med, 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 med tre ben på... Ja, men på jeg holder jo lige så meget af at sidde på i baggrønsbistroen og, og drikke naturvin og, og, og spise en uh, lille krøllet med noget yoghurt og nogen, uh, noget dims på ovenpå det holder jeg jo lige så meget af, som at sidde og drikke rosévin og spise muslinger. Jeg har ikke noget, jeg har ikke noget i livet, som er finere for mig end det andet. Oh, nogen du måde. Rosévin. Ja. Man det er jo godt, ikke? Men så skal du på pastis, Thomas? Jo. Ja, du glemmer det. Du må komme derind, jo. Jeg rosé. Ja, jeg skal ja. så, så jeg er ligesom... Jeg kan lidt det hele, og, og jeg havde brug for det der Vesterbro-eventyr der, og Morten, her... og det var bare helt perfekt timing, det der. Han har jo været derude meget i det område. Han er totalt på hjemmebane, der og ved, hvad der foregår derude. Ja, sådan en oprindelse. Ja. Jeg er fra Farum, opvokset i Farum. Okay, så ikke Københavner? Lille, nej. Ej, altså ikke ægte Københavner? Nej, nej. Det var også lidt langsomt om at flytte hjemmefra. Og sådan Jeg flyttede hjemmefra, da jeg var 21, 20, 20, tror jeg. Det var bare convenient at være derude, at være kokkelev og trille frem og tilbage. Og, øhm, men jeg har boet i København, siden jeg var 20, ikke? så i ja, 27 år. Så jeg synes lidt, jeg er ved at blive københavner, faktisk. Skulle vi lige vende øh, konceptet på Restobar, bare for dem, der ikke er øh, så altså konceptet på Restobar var egentlig, at det skulle være et fransk italiensk møde på en eller anden måde. Det er egentlig så hader af den der, man, man, man sammensnakker nogle madkoncepter sammen. Så altid, den, den falder lidt til jorden, når nogen prøver at fusionere et... Jeg siger bare umami. Ja. ja. ja med det var et fedt sted. Det var Det kunne noget. Det havde en storhedstid, der var jo helt sindssygt. Ej. Men det var jo også en, en, det var en verdensbølge, der kørte på. Der var, jeg har jo hele tiden pendlet mellem København og New York. For jeg synes, at derovre, der, der er der bare en eller andet, anden anden ja, sådan ja, det, Har du aldrig? Nej. New York? jeg Vil gerne. jeg vil og du været på bestis en gang, og så ny. Det var Jeg har sgu da været bestis mange gange. <laughs> nej, men New York er jo vildt, for der kan man jo sætte sig ned, og der kan du sidde hver dag og kigge ud og sige, har jeg lyst til at ramme det bedste japanske måltid, har jeg lyst til at ramme det bedste koreanske måltid, og der kan man finde en, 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 en eller anden sidegade, hvor det eksisterer i. Men der var der jo det her fusionsmøde mellem det japanske og det franske. Nobu, ja, og cocktails ja. lige pludselig. Det skulle man også drikke til maden. Så, så det var jo helt sikkert det over den ligesom, ligesom ja, Også London, den, ikke? Jeg ja, synes, også London, men ja, i hvert fald de her store byer, hvor det her sammensmeltning kommer mellem kulturen, der mødes på en anden måde, end vi, vi, vi kan i København. Og så tager vi jo derover alle sammen og laver en kopi af det, og så laver noget herhjemme, der minder om det. Og, og der var jo Marvin en super fed restaurant jo. Jeg synes, det er fedt. Jeg savner den virkelig meget. Ja men, men øh, det næste den var jo næsten også mere japansk, end den var fransk. Fordi ja, det var at sushien og sashimi'en og de japanske saucer var så gennemtrængende. Og det samme skete, da Morten og jeg lavede restauranten, var vi meget fokuseret på, at det var sådan en fransk-italiensk møde. Sådan død, sådan. Og så og har vi opgivet lidt det der med den der fransk-italienske kombination, og egentlig bare prøve at sammensætte de retter, vi været, så er rigtig gode til at lave. Og, og der er pasta begyndt at fylde rigtig meget øh, i køkkenet vi tog også naivt ned to kokke og sagde, nu skal vi bare ned til Milano og købe ud fra en fabrik. Og så sagde vi, at vi have den pastamaskine der. Den koster 250.000. Den skulle bare have. Fordi det kunne ikke blive stort nok. Vi skulle ligesom også imponere hinanden. Så derfor jeg har lavet en isilinsk restaurant mere. Ja, vi ja, og der skal tjene hjem nu. En, ja, og, og, og så laver vi lokal 21, fordi at, at de opgiver lidt inde på Retour Steak. Og vi har kigget derinde, fordi jeg, jeg, kan jo godt lide at have restauranter derinde. Jeg ved, at, at det er ligesom min hjemmebane. Der vi vi en ismaskine til det samme der kunne det samme. Så vi bytter så is. Altså, vi har en køletransport, der kører. Is for øh, pasta? Ja, der bytter pasta. Vi laver hjemmelavet is på lokale. Så kommer man på restobar, og restobar laver pasta til lokale. Den, det bliver så byttet, åh, byttet, to gange om ugen på en køletransport, de to Ej, ting. Det er meget der. Jo. ja, men vi kan mere. De kan, den, kan, den, arbejder kun... Vores pastamaskine arbejder kun... Øh, altså, den arbejder to gange om ugen af otte timer. Og så laver den så mad til to restauranter. Prøv at tænk på, hvis den fik lov til at stå og trille lidt mere, den pasta-maskine der. Ja. Vi har også en ravioli-maskine. Og, og, måske tjene sig hjem. Vi har også en ravioli. Den er vild. Ja. Så, så øh, pastis på Goddersgade i hjertet i København. Så er der resta, øh, på øh, Vesterbro Torv, ude på Vesterbro ja. i centrum Og lokale 21, som jo så ligger ja, i en parallelgade til Goddersgade, kan man Fuldstændig. At sige, den ligger, øh, altså kan jeg kaste en sten over huset, så fra pastis af, så lander den derover ja. og, øh, og det er jo bare blevet en, en, en altså menukort er meget lige restobar, men, men så er der bare sket noget derinde i byen, at gud, Øster havde det sådan svært ved at håndtere på restobar, det er en elsker folk Øster. så på en eller anden måde, så, så, får man, formår man også nogle gange at lave nogle gange med nogle menukort, det er ikke fordi jeg sådan designer til området specielt, men jeg, jeg, jeg fornemmer også mine gæster, hvad de gerne vil have, og hvad de efterspørger, og man skal jo ikke frarøve gæsten, så for sig på sin restaurant. Det er jo det vigtigste at lade gæsten kunne more sig, fordi så skaber det stedet jo, hvis man, altså man skal have de rigtige varer til, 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 til området jo, og, og, der var det bare bedre med Østers inde i byen. Det fungerede bedre derinde. Og jeg tror faktisk, at, at, lokale 21 var sådan lidt lavere sådan lidt finere end en, en restaurant. Fuldstændig samme pris, okay. ja. Det er fuldstændig ens. Men måske, det vi har det vi når vi ligger ind i Midtby, det er at der er et, et publikum, som er et forretningspublikum, som bruger restauranterne rigtig meget til frokost, og vi har faktisk formået, det, jeg tror ikke det gik så hurtigt, vi har formået inden på lokale 21 at lave en frokost, der er jo, der er, jo, er ikke sådan en fyldt i hverdagen, men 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 vi har de her faktisk hvad vi kalde for en et fuld frokost hver dag på restaurant og på lørdag er der er der venterliste på at, at komme på, på, eller på lokale ja. til frokost en, altså der, der har du måske også det lange ben foran, ikke? fordi lad os bare sige, at øh, jeg ikke kommer ret meget på pastis. Men det er der da med mange andre, der gør øh, til frokost, kan man sige. Det er sige, en ikke? solid frokost. Det og, en... og det er meget sjovt, at jeg snakkede med en anden øh, restauratør, lidt det samme kaliber som dig, som altså er en 2 3 restauranter som sagde, at det der det med altså, at, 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 at lave en frokostrestaurant, som ikke er smørbrød. Ja. Det man der ikke ret mange af. Nej. Øh... Eller lave en restaurant, som faktisk både er en frokost- og aftenrestaurant. Jeg tror ikke, der er mange restauranter, der fungerer både til frokost og til aften lige godt. De smørbrødsrestauranterne kæmper, fornemmer jeg, meget med, hvad er de om aftenen. De har svært ja, ved at kommunikere. Ja, det er også sværere for en for ja, fordi jeg ville jo være ligeglad med at sidde og spise smørbrød om aftenen. Men... Ja, ja, men jeg, jeg er enig, men jeg tror, at mange af de, de, de to store spillere inde i byen, det er som om, de vil have aftenkoden lidt, fordi man har, talt, talt, altså, man har måske fået... Ja, det er som om, det fungerer lidt bedre om aftenen, end det har gjort i hvert fald. Men alle spørgsmålsrestauranter i byen, der er jo ikke noget om aftenen, kun i juletiden, hvor folk er ude og, og hygge sig. Altså, der er, så er der de to, som vi taler om, altså det er jo så Gammelmønter og, ja, og, og Palælgade. Ja. De, de, de formår at have en, en, en stemning og en, og en måde, man også har lyst til at komme der om aftenen. Jo, men selvom det er godt, og selvom de har en god vinorientering, og selvom ja. de er dygtige, og selvom, ja. så, så med al respekt, med, ja. så er det jo deres, deres aften afviklingen er jo ikke lige så genial. Slet ikke. Og, og hvad skal Slet man ikke. sige, konceptuelt skarp som deres ja. frokostprodukt. Ja. Og det, det er sådan lidt... jeg fornemmer også, at der, altså, de er ved at have styr på men det er ja. bare... Det, det, er lidt pudsigt, egentlig. Jamen, jeg har jo gæster stadigvæk på Bastis, Nu kan jeg langt siden, jeg har hørt spørgsmål. Har jeg også åbent om aftenen? Eller aften kan jeg så spørg, har jeg også åbent til frokost? Ja, ja, altså, når vi, når vi starter... Men I kører jo det samme. Altså, vi kører, altså, jeg kan næsten sætte clockworks, hvad vi kører, hvad vi har af gæster. Altså, når, altså på året, og så til frokost og aften, det er stort set det samme sådan året rundt. Ja. Det er helt vildt. Crazy. Crazy, ja. Lokal 21, hvad ja. kommer der flere knopskud? Kan vi, kan vi, kan vi glæde Nå, os til mere? Ja, altså vi er jo lige oppe i Tisvilde, så vi skulle lave sådan en pop-up deroppe, men vi må simpelthen bare vi simpelthen kigge hinanden i øjnene og tænke, vi nu, kan vi faktisk ikke mere, fordi at jeg, er rigtig meget, jeg vil også gerne beholde begejstringen og glæden ved det her. og mødet med Morten i det her er jo spændende, fordi vi har To vidt forskellige måder at lave mad på. Jeg synes kalder Mortens køkken sådan lidt mere autodidakt på den gode måde, fordi Morten er fuldstændig flottene ligeglad med, hvad der foregår andre steder. Han laver ofte mad, som han gør, og er ret ligeglad med andet. Og det, synes jeg, er sindssygt berigende. Og jeg er meget sådan observant omkring mine omgivelser, og den kombination sammen er nok rigtig, rigtig god. Øh så Morten lærer mig sindssygt mange ting omkring måder at, anrette ting på. Sådan, kan man anrette det sådan? Jamen, det kan man jo, åbenbart. Og så lige i vores element at det er det jo genialt. Øh, han har været med til at hive sindssygt mange. Øh, vi, har, vi får en palle grøntsager hver uge fra øh, Italien af. Lokale bruger en helt palle med top på. Den palle er væk. Øh, her. Jeg har taget en kasse med til dig i dag med grøntsager, men, Ej, men, men, pallen kom Puntarella. fra. Pontarella ja. Den kom først kl. 12, får vi vores varer. Og... Jeg kan lige gå med over på Pastis og hente Men jeg, jeg kan godt sætte en kasse klar til dig inde på Lokal. <laughs> det kan hente, ja, jeg Ja, Vi har taget sådan en god mixed kasse med til dig. Øhm... Det er jo sjovt, med. vi har sagt det flere gange i programmet her, altså, at, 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 at når man kommer ud i et, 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 et godt supermarked i Italien, så er der jo flere ting, man ikke kender, end når man står på markedet i Bangkok. Ja. Det er altså ret vildt. De har så mange her sekorier-familier, altså, de, de, her, og, ja. de her blik, de her, hvad mælkebøtte, i alle mulige ja. forskellige... Øh... og jeg er jo meget, meget fokuseret. Jeg, ja. jeg er, jo, sådan en overjordisk grøntsag, badgrøntsag, ja. men jeg er jo ikke så meget altså, gulderød og selleri, det må de sgu gerne ja, det må de det gerne er for mig. Ja, det er også til det grønne der. Og ja. chima der for eksempel er jo en helt vild grøn. Ved, ved du, hvad end det er, chimaen? Nej. Oh, ja. Det er toppen af majro. Det fandt jeg ud af i sommer. Jeg har altid gået og sagt til folk, det er vildt broccoli. Det er sådan, det har man lært, at det var. No. Det er faktisk topskud af en majro. Giftigt. Det er den vildeste, vildeste grøntsag at bruge. Den smager af lidt peberrod og radisagtig. Ah. Den sammen, Ej, elsker, og lige præcis den grøntsag er faktisk den, var mig og Morten fandt ud af, at det her køkken mødes jo super lækkert. Den skriger efter smør. Ikke? Skriger efter bør blanc. Den skriger efter syre. Og på en eller anden måde, at den med et stykke stik pik med en tyk bør blanc nedover. Et præcis møde mellem det, som det italienske og det franske køkken måske kan balancere lidt sammen med. Og nu kan jeg jo se mange knopskud i byen, og man sætter tre pasta-retter på en jomfum, og så en halv vakkel, og så har man succes. Så det er jo også sjovt at være med til nogle gange at skabe en bølge yeah. i, hvad, nu er det, fordi, jeg har opfundet det ikke det jeg siger, men jeg kan se, mig Morten, at mig Morten har i hvert fald lavet en eller anden form for, for præsidens, for en ny måde at tænke, altså, at, altså alle har en pasta på kortet nu, det, det skal man have rundt omkring. Ikke? Og så lokales og restaurbars øh, store forse, det er vores grøntsager, for mange tinges restauranter, de glemmer det grønte, og det bliver meget, meget carbs, øh, meget koldhydratsbaseret pasta, pasta, pasta. Ja, så bliver det de der, øh, hvad hedder det, altså sådan nogle, ja, du ved, øh, jamen ligesom labuca, ja. i stor respekt, øh, fordi de ja. laver også, altså øh, sølvbedder og tomat, ja. så det er den ind i ovnen, ikke, og så ja, ud. Og vi bruger altså absurd mange grøntsager. Hver gang der er en ret, som bliver grøntsagsfattet, så siger vi stop grønt på, hvad han så for eksempel, ikke. Så lige pludselig og der er nødder på. Jeg hader de der nødder på det her tartar. Jeg, jeg synes, det er så irriterende. Er. Jeg, er, jeg er blevet mindre og mindre glad for nødder i mad. Jeg synes, det er så irriterende. Ja. Hvorfor, hvorfor er der ikke bare en stor portion tartar, fyldt med punzarelle, som du snakker ja. om på før, vendt med en såsdressing. Er det ikke rarere for os at spise i vores maver? Meget bedre. Ikke? Og på den måde bruger vi grøntsagerne som substitutter rigtig meget, hvor man normalt havde lagt ingenting på, eller noget andet på i stedet for. Og det de er jo sindssygt gode til Italien, det der med altså, sådan ting, som er, som er jo nærmest forsvundet ud fordi det er sådan en convenient, de her bedre grundsager, ja. ikke? Jo. Du kan se, der er jo også øh, altså, øhm, værmut og sådan nogle ting, altså, de kommer ja. jo netop for at... Altså, de her bitterstoffer stimulerer jo produktionen af, maves, øh, mavesafter, mavesyre, okay. som man ligesom, så, man ligesom, så man kan, kan opløse og emulgere de fedtstoffer, de sunde fedtstoffer, som okay. der er i blandt andet olivenolie eller øh, fedt, øh, græsfod og, det og det giver kød. Mening. Så det, er ligesom med til at få det emulgeret, og så trukket ned i maven, så man ligesom kan få det ud af det, man skal have det. Så det der, altså... Altså, i starten skulle jeg sådan svinge mig til radicchio og treviso og de der bitter salater. Jeg elsker øh, nu, jeg, jeg Jeg, slikker. tror også, at ens bitter bittertærskel rykker sig. Jeg, jeg synes jo, at jeg synes ikke en angdiva juice Jeg synes jo slet ikke, det er overhovedet bittert. Slet ikke. Jeg synes Nej, det ikke, det smag Altså, der er ikke noget bitterhed i det. Men der jeg startede, jeg ved ikke, jeg kan ikke, måske har grøntsagen også ændret sig. Det ved jeg ikke. Det kan også være noget. Men jeg synes ikke, at den er bitter mere. Ja, kan... men måske trækker man lidt, hvis du er meget på de italienske, der, der, er man jo, tror jeg, mere. De er jo selvfølgelig også kultiveret og, og hvad skal man sige, op, opformeret gennem tiderne. Ja. Men de har jo stadigvæk bevaret den, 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 den bitter profil. Altså en dansk guldrød, det, det er jo lige er godt bare at hælde ja. et halvt kilo stødt melis i, i sækken. Fuldstændig, altså, der, der, er ikke noget De er så søde, der er, ikke, ja. der er ikke rigtig noget af det bedre fordi det, det, kan børnene ikke lide, så skal de ikke have det. Men. Altså, det er sådan, at... jeg stod med nogle i morges, de var nærmest sådan helt glasklare som om de havde været frustende. Det var som om de var bare designet til ligesom ja. ikke at have noget noget, hvad hedder det, bindestof med i sig. Kønsløse. Fuldstændig. Nå, så jeg kan ikke uh, lokke ud af, hvad det nye øh, det Nej, er det nye... men det er en drøm, altså. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan sige, at drømmen er, men, men jeg har det jo lidt ligesom det her. Jeg, jeg, det er ikke, fordi jeg skal se si, si mig selv som en musiker, men hvorfor lave en musiker en plade mere? Jeg tror, der er en eller anden lyst til at berige sit, sin, øh, sig selv og sin kreative proces med at kunne noget mere og skabe noget mere. Jeg synes, jo, det er min datter, der sagde til mig flere dag. far. far du ser bare så... Du stråler bare så meget, når du har lavet en restaurant. Så stolt har hun sådan observeret mig stå der, ikke? Og, og, har åbnet en restaurant. Du ser bare så skarp ud i kokkejakken. Ja, Hvor er 16. Og så siger hun så meget Ej. sjovt. Nu ikke fordi, at, at vi skal ham ind over igen. Så siger hun så, lige til Bo kommer. <laughs> så bliver du meget Sådan, sådan lidt nervøs og sådan lidt øh, koncentreret. Ja, det har jeg fortalt Bo forleden dag. Ja. Så øh, som er han stolt. <laughs> ja, så er han stolt. Ja, ja. Så, så øh, jamen, der, er noget, der er en eufori i at lave det der restaurantdrift. Det, det er der bare. Der er noget... Ja, kan man igen. Og, ja, det har lykkes mig nu. 1, 2, 3, 4, 5. Fem restaurantprojekter, som er, har, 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 været en, en succes. Øh, så der er også noget, sådan, det kribler lidt i at bare prøve igen lidt. Altså sådan, ja. Men nu skal jeg lige, jeg har besluttet mig for, at nu vil jeg gerne slappe lidt af. Eller ikke sådan slappe af, men nyde også at, at sørge og det for... Det har aldrig gået to år endnu. Nej, det har ikke gået to år endnu, nej. <laughs> vi er ved at være der, desværre, fordi okay. det er, no, den, her, den her snak, den kunne med, ja, men vi har, vi har snakket, jeg kan betale, vi har snakket i præcis en time og tre kvarter uafbrudt. Jeg synes, det var 45 minutter. Ja, men det er en time oven, kan, kan du lige, kan du lige smide oven i hatten. Okay. Uh, desværre, fordi jeg, jeg har tusind ting, jeg rigtig gerne vil snakke med dig om, men øh, jeg har bedt dig om at tage en artefakt, en lille, en lille genstand. Ja, lille. jeg har noget til øh, øh, Og så skal vi lige runde noget der måske er knap så spændende, inden vi, øh, inden okay. vi skal slutte. Jeg har taget, taget en peberkværn med. Ja. En peberkværn? Ja. Yes. Og det tænker man, fandt det for en krebpyrkekand. Den er hvert for stor. Ja, den har stået i mit barndomshjem altid. Og, øh, og det er min far, han var gammel sømand, der havde taget den ud fra Østen et eller andet sted for mange, mange år siden. Og den har altid stået der. Og der er måske 12 år, 13 år gammel, kigger jeg op på den, og så tænker jeg, den skal stå på min restaurant, når jeg åbner den. Så den peberkværn har stået på alle restauranter. Jeg har lige taget den ind hentet den inde på Lokal 21 i dag. Den har stået fjort. der som en lykke. Det er sådan en slags lykkeamulet, jeg har med mig. Den står simpelthen som en, en nisse i rummet, eller hvad man siger. For jeg, jeg, jeg bilder mig selv ind, den har et eller andet, øhm, det er den magiske peberkværn. Men det er jo Og den kan fort. også stadig stadigvæk, ja. tror jeg. Ah, lidt. Den kan ja. Ja. Den har ligesom en effekt i at have noget... Det noget, øhm, bringer ikke. lykke til de restauranter, den har man Hvis man ser nyåbnet restaurant, jeg har lavet, så kan man se pivrekværden stå et eller andet sted derinde. der har stået alle steder, jeg har fantastisk. lavet. Ja. Jeg glæder mig fandme til at se, hvor den skal stå henne næste gang. <laughs> det gør jeg også. <laughs> Vi har jo lidt, nu, nu er det jo måske det et spørgsmål, jeg vil stille dig. Nu er det måske ekstra, det var en tusind tak. Det var mega fedt at tage den der med. Øhm, ja, vi skal nå to ting. Vi skal faktisk nå tre ting. Så bare smid ja. det på øhm, Nu er det jo ret interessant for dig, fordi du har du jo altså, åbnet fem restauranter og har PT, i hvert fald af tre restauranter. Hvad hvad fanden gør du ved det faktum, at efter corona, der var der ligesom en... Jeg ved ikke, hvor mange det er, altså man har gjort tallet op, hvor stor en procentdel det er, der ligesom er forsvundet ud af branchen. Hvordan bliver du ved med at tiltrække personale og sørge for, at... For du har jo meget hørt fra min hustru, der kommer ofte på Bastis, ja. hvor hun siger, at det er helt imponerende, så mange mennesker, der, der, der bliver ved med at være der. de samme mennesker, der er der. Ja. Øh, personale er det samme. Ja, personalet er rigtig meget det samme. Og... og øh, ja... Jeg, jeg kan kun giste dem omkring, hvad det andet. jeg selv... Altså for det første, så tror jeg, at, at det handler om at holde... Øh, pas rigtig godt på sit personale. Og, og sørge for, at man har en arbejdsplads, hvor at der er rart at være. Det må være det første ja. ultimatum. Jeg har valgt øh, at, øh, at på køkkensiden og faktisk begynde at ansætte lidt ældre kokke. Det vil sige, fordi jeg også jeg selv bliver ældre. Så kan jeg godt lide at have sådan en kokke, som er 30 plus i køkkenet. Det lyder som ældre, men altså der er mange der er under 35, nogle af dem er, er, ældre endnu. Jeg giver dem rigtig god løn og en rigtig god forhold og en ret stor frihed i arbejdet. Og det synes jeg, at i køkkenmæssigt har jeg skabt et rigtig, rigtig godt køkkenhold nu, som er sådan trustable. Ikke? Det... Er der nogen, der været med fra starten? Ja, min køkkenchef Alexander, han, han startede i lære som kok måske måske 15-16 år siden fra Pastis, og han er køkkenchef og min sådan lidt daglig direktør i dag på Pastis, og han er min, han er, uundværlige mand derinde. Og det er dejligt at have en gammel restaurant. Det er også, man, man er ikke usikker på driften på samme måde som en, en ung restaurant. Så måske vil man også gerne ligesom mere ligesom dele den del af det, der er i restauranten på en eller anden måde. Men også vel fordi, at det, det redder din røv, kan man sige at du har en mand, som ligesom føler det samme medejerskab? Og... Ja, helt sikkert. Det der da klart, det er da også min frihed på mange ja. måder, men det er da også, øh, ja, det du har ret i, men egentlig synes jeg også, at det er ret smukt for de mennesker, der har været der længe, man kan skabe nogle dejlige liv og nogle dejlige livshistorier for dem, og at vide, hvad deres børn hedder, og deres koner, de kommer og spiser, at de også er en del af det. Det ser egentlig lige så meget som en, en kvalitet som det andet også. Jeg kan også godt lide arbejde sammen med mennesker, jeg kan stole på. Jeg sidder, ja. vi sidder hele tiden skal arbejde sammen med nye folk og starte forfra. Og tjener de er også rigtig lang tid hos os. Og jeg synes, vi holder nogle sjove arrangementer. For eksempel personalfest lige. Vi var på Søllerød Kro til til otte retter mad, og vi var ude og borgle inden, og vi var til stor fest i Kødbyen bagefter med DJ, og, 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 jeg vil gerne sørge for hele tiden at holde nogle gode arrangementer, nogle gode ting, øh, sådan, så man ligesom som holder lidt det hele i højt, lidt på en eller anden måde. Det, er sådan, det kan jeg godt lide. Har du kokkelever? Jeg har mange kokkelever på Bastis, ikke så meget på de andre steder, men på Bastis, der har vi kokkelever og øhm, der har vi faktisk øh, rigtig god elevstamme også Derinde. Det er fantastisk. Det er meget old køkken. Det er altså, det er med stegepanner, og med masser af smør, og skær fisk, og det, det, det er et meget, meget gammeldags køkken at arbejde i der. Og de kokkelever vi producerer, de er bare ikke bange for noget, når de kommer ud og arbejder andre steder. Man kan roligt tage sig en bastis det siger jeg herfra. Det er et godt råd herfra. Det er et godt råd herfra. Godt. Men hvordan bliver du ved med at skaffe dem? Fordi, og, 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 dem, du får, kan de så... Uh, man har jo, når jeg snakker med lidt med kollegaer, så der, der, er jo den der gennemgående opfattelse. Jeg ved godt, der er nogle små unikummer indimellem, men altså, ellers er